Kolding på IBC, sådan virkelig business-agtigt, fordi nu tænkte jeg, at nu skulle jeg virkelig til at arbejde sådan med business, fordi det var begyndt sådan at strømme ind. Og så meldte jeg mig til og betalte penge, og så tænkte jeg, der er et eller andet, der er galt. Og så ringede jeg derned og spurgte, om jeg lige kunne tage 5 minutter med lærer. Og så tænkte jeg, det går ikke. Og så tænkte jeg, det var de penge. Og så poppede Christine op. Jeg har aldrig nogensinde set den kvinde før, men der stod spirituel mentor. Så tænkte jeg, nå, dem her lærer man bare til. Og så meldte jeg mig til. Og så må jeg bare sige, at det blev sådan en kæmpe, kæmpe rejse og en meget stor forvandling fra det, jeg lavede. Fordi at det var egentlig business på en helt anden måde, end det, jeg havde forestillet mig. Og i samme periode, der vidste jeg ikke lige, hvor jeg skulle bo henne, hvor jeg nu skulle til Christine der en gang om ugen. Og så var det mega smart, at kærligheden også lige meldte sig. Og så havde jeg også et sted at bo. Så alt det faldt sådan i hak på en ret fed måde. Og da Christine så sendte et nyhedsbrev ud, siden da, der har jeg fulgt med i alt, hvad denne her skønne kvinde kan lave. Da der så kom på et nyhedsbrev, at nu var hun begyndt at arbejde med nogle olier, hvor det til og med matchede med mit navn, så var jeg sådan, det skal jeg med på. Og siden der har jeg været høj på de her olier. Og jeg prøver lidt af hver og lidt af det hele, og det vil jeg ikke foreslå ikke i dag, fordi man går seriøst i proces af alt det her. Så nøjes bare med de her anvisninger, som Christine kommer med i dag. Men jeg kan kun sige, at jeg er dybt begejstret for de her olier, og det har taget mig tilbage til noget af det, jeg rigtig godt kan lide at arbejde med. Det var jo hypnopatien og det antroposofiske, der var i det. Det her, det er bare 10 gange, 20 gange, 50 gange lettere, end da jeg sidst arbejdede med dråber. Så tag godt imod Christine og nyd en aften og spørg det, I har lyst til at spørge om. Tak. Tak, fordi du vil være her. Ja, tak. Og igen i morgen. Ja. Det er jo andet stop på min Jyllandstur. I går var vi i Viborg, og jeg var sådan helt kendis i Viborg. Det var nærmest sådan helt mærkeligt, at jeg alle ville have billeder med mig, fordi nu var Christina Ejlvig i Viborg, og det er sådan lidt mærkeligt, når man selv er Christina Ejlvig, at nu kommer hun til byen. Men jeg var åbenbart sådan ret populær i Viborg. Mads, min mand, er fra Esbjerg, så jeg kender faktisk Fanø lidt, vil jeg sige. Vi har været på en af vores første dates på Fanø for mange, mange, mange år siden. Nu har vi jo 3 børn, det er vores yngste, så nu er det efterhånden 18 år siden, vi blev forældre. Jeg har tænkt mig at følge energien i dag, og jeg ved ikke helt, hvor meget I snakker. Dorthea siger, at I snakker rigtig meget. Det må vi se. Men hvis I ikke snakker så meget, fordi I er lidt generte eller stille eller et eller andet, så snakker jeg bare lidt mere. Men I må afbryde anytime, og hvis jeg ikke kan se jeres hånd, så siger I bare, hey, jeg har et spørgsmål, så vil jeg meget gerne svare. Vi holder en pause undervejs, hvor der er lidt snacks, hvor I kan også kigge på olier, og jeg har bøger med. I kan slå jeres fysiske udfordringer op, hvis I har sådan nogen, og I kan slå følelser op. Vi har nogle rigtig fine bøger. I aften der skal jeg tale rigtig meget om følelser, og det er noget, jeg har lavet i dag, det foredrag, så jeg har egentlig lavet det med jer i mente, og så må vi se, om det sådan svarer på nogle af de spørgsmål, I hvert fald har sendt ud i æderen. Mads, han optager mig og kun mig, så medmindre I går ind foran kameraet, så kommer I altså ikke på YouTube. I går var en rigtig kær pige på 8, hun sagde, så skal jeg lige op, fordi jeg vil da godt lige på YouTube, så hvis I også har det sådan, så må I godt lige komme op. Så skal jeg komme med en disclaimer, og det skal jeg egentlig, fordi at der er sådan mange regler inden for sundhed og sygdom i Danmark. For det første er jeg ikke læge, jeg er heller ikke sygeplejerske, og jeg har en lang akademisk uddannelse, men det er sådan helt litteraturagtigt, så egentlig må jeg ikke udtale mig om sundhed og sygdom. Det er kun læger, der må rådgive i Danmark, og de må kun udskrive godkendt medicin. Og alt, hvad der har med blomster og natur at gøre, det er ikke godkendt i Danmark. Så det har I som sådan en lille disclaimer i baghovedet, at I skal jo selvfølgelig altid søge egen læge, og alt, hvad jeg deler, det er bare min erfaring og min sandhed, og så skal I mærke ind i, hvad matcher til jer. Ja? Ja, jeg vil bare sige, når man handler på nettet og køber den der, så står det der også på hjemmesiden, at det ikke er godkendt af. Og alt det der, ja. Ja. Det er hele vejen rundt. Ja, ja. Og det er sådan,
velkommen. Og det er en af de ting, jeg sådan rigtig gerne vil være med til, og i hvert fald i min levetid, at slå et slag for, at vi får skruet lidt ned for det kemiske medicin, gerne helt ned og op for alle naturlige ting, fordi kroppen kan langt bedre forstå dem, og vi får ikke alle de der bivirkninger, som I sikkert også har prøvet, når I har taget kemisk medicin. Vi starter faktisk, der Tara, med... Der siger, vi starter med Wild Orange, er det ikke rigtigt? Jeg synes, du med, lige har aftalt lemon. Lemon? Eller hvad? Jeg synes Wild Orange, fordi det er den, jeg har tænkt mig at tale om. Det synes jeg også. Synes I også, det er godt. Så jeg starter med at give jer en lille sjus i et glas vand. Wild Orange er en appelsin, som, og I kender smagen, fordi jeg ved, I har smagt appelsiner og appelsinjuice. Det, der er spændende ved den, det er, at det er olien for abundance. På dansk siger vi rigdom, men det lyder sådan lidt skørt, synes jeg. Jeg kan rigtig godt lide ordet abundance. Wild Orange støtter os i forståelsen af, at der er nok. Og det kan I lige prøve at mærke ind i med jer selv, om I har nok af alt. Har I nok penge? Har I nok tid? Har I den energi, I vil have? Et sted, mange danskere er fattige, det er på plads. I den vestlige verden, der har vi ikke plads nok. Alle vores skabe er fyldte, vores liv er fyldte, vores kalender er fyldt. Vores hoved er så fyldt, at mange af os kan ikke tage imod en besked. Så hvis vi får at vide, at du skal gå til højre, så er vi faktisk så stressede, at vi nogle gange kommer til at gå til venstre. Og det bliver et større og større problem, at de fleste mange voksne mennesker er fyldte. Bare give videre, Bella. Som vi kan også mangle plads. Når vi mangler plads, og vi er fyldte, så kan der ikke komme nye ting ind i vores liv. Så de fleste af os går rundt og ønsker os en masse nyt. Vi har ikke plads til at lande det. Og det svarer til et tog, der holder på perronen, og så fyrer man på med ekstra tog. Det kan ikke rigtig give andet end trafikpropper og venten. Og det er derfor, mange af os venter. Er det ikke rigtigt, vi venter på, at alt det, vi gerne vil have, lander, og vi venter på, at vi bliver lidt tømte og får lidt space igen? Så når vi har ferie, så prøver vi at slappe af, men det er næsten kun lige på sidste feriedag, at vi kan mærke, at nu har vi faktisk fri, og så er det tilbage igen på arbejde. Så alle de her Wild Orange, de transformerer følelsen af mangel og knokleri, og I smager bare. Har du hældt i allerede godt? Så I begynder bare at drikke, når I får den, og bare lad den gøre, hvad den skal gøre. Den går direkte op i hjernen på jer. Inden for 10-20 sekunder, så er den op i det limbiske system. Og så begynder den at snakke. Så jeres hjerne faktisk et øjeblik tror, I er sådan lidt Wild Orange-agtig. Og det kan være, der kommer nogle gode idéer ud af det. Hvis I forestiller jer et appelsintræ, så er de jo sådan helt vildt i overflod på træerne. Og lige så snart de bliver modne, så begynder de at falde ned. Så der er sådan virkelig mange af dem. Nogle af jer kender måske vores hara-chakra. Det sidder sådan lidt under navlen. Og det er det chakra, der står for sjov og glæde og leg og spontanitet og positivitet og det indre barn. Dorothea er sådan en rigtig hara-chakra-type, vil I ikke give mig ret i det? Altså altid glad og smilende og boblende, og hvis man er lidt halvsur eller har en dårlig dag, så kan man næsten ikke bevare den energi sammen med hende. Så tager hun bare lidt. Ja, og Wild, jamen også det der med, hun smører det i hovedet, hvem gør sådan noget? Det gør man kun, når man er lidt legende og lidt sådan lidt Wild Orange-agtig. Så Wild Orange inspirerer os til at give og modtage, uden at egentlig fokusere, hvor meget har vi givet, og hvor meget har vi modtaget. Og det kender I også, at I kan sådan have regnskaber op i hovedet, nu har jeg hjulpet den og den for meget, eller nu skal jeg have lidt hjælp, eller vi har sådan ikke helt styr på det der med at give og modtage, det skal gerne bare flyde. Så lærer Wild Orange også, at vi ikke behøver at hamstre. Og det er jo egentlig essensen af mangel-vibe, at vi gemmer til dårligere tider. Og når vi gør det, så får vi dårligere tider. Så den, der gemmer til natten, gemmer til katten. Er der noget, der hedder det? Jeg ved det. Jeg er ikke så god til citater. Men de kommer hele tiden op, når jeg snakker. Og det ender altid skørt for os. Noget, jeg rigtig godt kan lide ved Wild Orange, det er, at den giver os ressourcetanker. Det vil sige, alle de idéer, vi nemt kan handle på, som giver os mere af det, vi gerne vil have. Og derfor så kan I drikke løs af den her fra morgen til aften. Man kan ikke gøre det forkert. Man kan ikke drikke for meget af det. Lidt er altid godt, og det skal man lige huske. Sådan en type som mig kan godt finde på, hvis jeg er stresset en gang i starten og hælde sådan 5 dråber i. Det er slet ikke nødvendigt. Så 1 dråbe, og så lægger olierne sig faktisk på glasset, og så kan man fylde glasset op over hele dagen, og så vil der være sådan en smag af appelsin.
Man kan også bruge den til Aperol Spritz, hvis I er til den drink, sommerdrink. Altså, det giver det sådan et ekstra lille kick. Min far, han spørger altid, når jeg introducerer ham for en ny olie, kunne man komme den i gin? Og det kan man med alle de der citrusfrugter. Så det er en af mine yndlingsolier. Det var egentlig den, der vækkede min interesse igen for doTERRA. Min hjerne var sådan, gud, vi skal have mere af det her leg og lethed og sjov. Hvis jeg skal sige en lille smule om mig selv, så vil jeg sige, at jeg har haft 12 år som selvstændig og spirituel mentor, og haft sådan en kometkarriere med bestsellerbøger hos Politikken og min egen uddannelse og online produkter. Jeg var en af de første i Danmark, der snakkede om passiv indkomst, og det er der ikke noget, der hedder. Men det her med, at man kan lave online produkter og så slappe af, så man har indtalt dem en gang, og så tjener man penge, eller undervise på en smart måde til grupper. Så det er sådan noget af det. Fordi jeg egentlig er... Der er nogen, der kalder mig doven. Det vil jeg ikke kalde mig selv. Jeg synes, jeg er klog. Så jeg er sådan meget til det lave gære. Og alt, hvad der er en let løsning, det er der, min hjerne tit sådan kigger hen. Så da jeg gerne ville tjene mange penge og have meget tid, så kiggede jeg efter, hvordan gør man egentlig det. Så jeg var igennem nogle år med rigtig meget læring. Rigtig mange skønne kvinder og nogle par skønne mænd. Og rigtig meget succes. Og så lige pludselig en dag, så kunne jeg mærke, at nu det er slut, det kapitel, det kender I godt. Og det er sådan en følelse, at man tænker, ej, gud, jeg ikke havde mærket det. Man prøver sådan lidt at gå lige væk, tanke. det var meget, meget svært for mig at forlade SMU og alt det, jeg havde bygget op. Og det er sådan med byggeprocesser og skabelse, at de bliver bygget op af os, og så skal vi også selv rive dem ned og færdiggøre dem. Så alt opstår, og alt til intet gøres. Og nogle ting varer i mange år, og andre ting, det er jo nærmest kun en måned, så dater man ham der, den søde, så er det slut. Og så tænker man, nå, var det allerede slut. Min mand og jeg, vi renoverer køkkener og huse, og ja, hele huse, badeværelser og alt muligt. Jeg tænker over, at det var eneste gang, vi køber et nyt hus, at nu starter den der fase. Vi er helt høje, vi river ned, og vi bygger op, og så lige pludselig en dag, så kommer den der, så skal I sælge. Og vi begge to sådan, nej, shit, er det nu? Og det er det bare. Så den energi slut, og vi trænger til nye udfordringer, som man siger. Og nu har jeg lært sådan at gå med det. Men da det var SMU og min karriere og mit hjerteblod, og også fordi det havde været nogle år, der havde lært mig rigtig meget om mig, så var det så svært at sætte det der punktum. Så jeg holdt faktisk fast i 3 år. Hvor jeg sådan vred mig lidt. Det kender I nogle af jer, der har skulle sige jeres job op, eller blive skilt, eller flytte, eller et eller andet. Jeg har siddet i det lidt for længe, kan man faktisk sige. Jeg kunne ikke lande den nye form, og det er jo også stressende, at det nye er ikke engang begyndt. På amerikansk så siger man between no longer and not yet. Altså det her space af intethed. Så jeg havde nogle måneder, hvor jeg egentlig bare spillede vildt meget lotto. Simpelthen fik Lotto-appen, spillede Viking-lotto om onsdagen, Euro-lotto om fredagen og den danske lotto om lørdagen. Og jeg sad hver gang lige inden det skulle trækkes, og så tænkte jeg, nu er det nu, og nu kan jeg trække mig, og nu hører vi ikke mere fra Christine Ejlvig, nu er hun i en eller anden appelsinlund, og så var det det. Fordi jeg var så bange for det næste, jeg skulle, så jeg håbede, at jeg ikke skulle det. Det kender I sikkert også, at man kan lave alle mulige historier op i hovedet. Jeg vidste, hver gang jeg spillede lotto, at det kommer ikke til at ske. Og hvis du vinder, så kommer du stadigvæk til at snakke, og du kan jo ikke tage stille. Men jeg havde sådan, kender ikke det, man lyver lidt og tænker, det bliver skide godt, og nu tænker vi ikke på det, og man kører det sådan lidt til side. Men jeg vidste godt, at det her med at hæve bevidsthed og snakke, det er en del af mit livsformål. Så på et tidspunkt så tænker jeg, nå, hvis lotto ikke kommer, så giv mig i det mindste en ny passion, og giv mig et nyt puslespil. Forstår I, hvad jeg mener med det? Altså en ny ting, jeg kunne sådan tage mig til. Og universet leverer jo, når vi sender noget afsted. Altså jeg blev inviteret til et møde om network marketing den 1. maj i år. Og jeg var sådan, kæft, hvor er I latterlige. Altså find lige på noget bedre, fordi det kommer jeg slet ikke til at tage hen til. Altså det kommer ikke til at ske. Og jeg sagde nej og nej, og det var en rigtig sød kvinde, som også har været på min uddannelse, der sagde, jeg synes lige, du skal komme, og der er ikke, du kan jo bare komme og så hænge ud. Så ender hun med at booke Mads, han er fotograf også, og så tænkte jeg, shit mand, nu skal jeg jo med. Og så Mads, han ved lige, hvordan han skal lokke mig, så han sagde, vi tager en god frokost bagefter. Jeg er sådan rigtig madør, så hvis man kan lokke med en god frokost, så er det næsten ligegyldigt, hvad jeg skal lave inden, så er jeg sådan, det kan vi godt, hvis der er frokost, så vær godt med.
Så det gjorde vi. Og da jeg mødte op, ligesom I sådan er mødt op nu, så kunne jeg bare mærke, at min sjæl, den var sådan helt i forreste række, og jeg tænkte, hold da op, det bliver måske lidt vildt. Og jeg sad der med den der wild orange, og jeg følte, at jeg sprang ud i sådan fuld sommerfuld kostume, og jeg begyndte sådan at sidde og tænke, kan folk se dig? Det kan de ikke, okay. Og jeg var sådan helt blusende, ligesom jeg er nu, og det var bare sådan lidt vildt det hele. Himlen har åbnet sig for mig på mange måder. Jeg har sådan fundet en ny passion. I virkeligheden så har jeg altid elsket blomster, essenser og blomster. Æstetik. Jeg har været i Findhorn i Skotland og lærer om deres dråber derovre, som er baseret eller fortyndet med alkohol, ligesom Bachs dråber også er. Jeg føler, jeg kender Bach, ham der har lavet Bachs blomstermedicin, fordi han har været så stor en del af mit liv. Jeg kender ham jo selvfølgelig ikke, i hvert fald ikke igennem det her liv. Men de har altid ligget i min taske. Jeg har altid været typen, der har haft alt muligt i tasken, man kunne smøre med, eller spraye, eller drikke, eller på en eller anden måde bruge til at lande lidt. Fordi jeg er så sensitiv, så har det været rart sådan at have ting, der hjalp mig lidt. Doterra blev på mange måder svaret på sådan alle mine bønner. Det kombinerer alle de her passioner og talenter, jeg har. Jeg elsker alle deres produkter, og jeg har været i Düsseldorf og prøvet hver en af dem, og også i London. Og det er gået meget, meget stærkt. Så elsker jeg, at der også er den der forretningsdel i det, at man også, hvis man vil, kan enten få betalt sine egne produkter, eller man kan bygge sådan en hel forretning op. Så nu er jeg begyndt igen at lege med det her med kvinder og business og penge, og jeg har 74 kvinder med allerede, som bygger og hujer, og det er simpelthen så sjovt. Det, der normalt tager 18 måneder at blive silver i doTERRA, det gjorde jeg på 6 uger. Og det er sådan ret typisk mig, at når nogen siger noget, der tager 18 måneder, så er jeg sådan, lad os lige se, hvad Christina Ejlve, hun kan få ud af det. Så jeg har sådan en evne til at bøje tid, og jeg ved ikke, jeg tror bare, det er fordi, jeg ikke tror på alt det der, folk siger, at jeg bare går vejen selv og tænker, det må jeg jo lige finde ud af, hvor lang tid det tager for mig. Så det går meget, meget stærkt, og jeg er i virkeligheden slet ikke sådan helt landet. Jeg vil lige sige lidt om det her med, at det er en netværksmodel, fordi det var sådan noget, der irriterede mig helt vildt. Jeg synes, det var så irriterende, at man ikke kan købe de her produkter i Magasin eller i Matas eller online. Og jeg købte dem faktisk gennem min søster. Hun havde en frisørsalon i mange år og havde sådan et nummer, og så købte jeg via hendes nummer. Og så begyndte jeg også at købe på Amazon. Og det, jeg har lært nu, det er, at når man køber på Amazon, så er det ofte fortyndet med kemi, og de gør, hvad de kan for at få sådan mere ud af flaskerne. Der er 7 grundlæggere af doTERRA. De kommer alle sammen fra Utah i Arizona, eller i Utah hedder det, i USA. Og det, de ville sikre sig, det var, at når vi købte de her olier eller produkter, så købte vi dem igennem en, vi altid kunne spørge om råds. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi som jeg sagde til at starte med, så må helsekosten ikke vejlede os. Det har I sikkert prøvet, når I går ned og spørger om et eller andet, I har fået anbefalet jeres homeopat. Så siger det, at den står over på den og den hylde. Og hvis man så spørger, hvad er forskellen på denne her og denne her, så er det sådan, det kan vi ikke, det må vi ikke tale om. Og i starten så var jeg sådan, jeg troede lidt, det var en joke. Jeg var sådan, at du er ansat her. Og så til sidst måtte de sådan forklare mig, jamen, jeg må ikke vejlede dig, så du må gå eller købe, men vi kan ikke snakke om, hvad det er, du køber. Og så var jeg sådan, hold da kæft. Og så lærte jeg, at når jeg fik anbefalet noget eller ordineret noget, så skulle jeg spørge vejlederen om, hvad er det egentlig, jeg tager? Fordi når jeg kommer derned, kan vi jo slet ikke snakke om det. Så det ville doTERRA gerne finde ud af, hvordan kunne vi løse det? Og så sagde de, jamen hvis vi finder sådan nogle wellness advocates, kalder de dem, der underviser i produkterne og lærer dem at kende og brænder for dem, og de så kan sælge, så har vi styr på den del. Hvorvidt det så er helt lovligt, jeg må i hvert fald heller ikke rådgive, men det kan man jo godt gøre, når man er på Fanø i sådan en lille lukket kreds, så det er sådan, det fungerer lidt. Deres vision handler om at skabe sundhed, så det handler om wellness, altså det her med at gå fra sickness til wellness. Og det elsker jeg at snakke om. Jeg har altid været optaget af krop, sind og ånd. Jeg har altid syntes, det var plat, at vi skulle have det dårligt, og jeg har altid vidst, at vores sygdomme kan heles og helbredes og transformeres. Fordi hvis vi kan skabe noget, så kan vi også afskabe det. Og lige så hurtigt, som vi kan skabe noget, så hurtigt kan vi faktisk afskabe noget. Der er 7 founder, 6 mænd og en kvinde, og de er mormoner alle sammen. Og de er meget, meget rene. Mormoner må ikke lyve,
Og de skal bidrage positivt til verden. Så en god mormon lærer at tage vare på sig selv og sin økonomi og sine mange børn. Mange af dem har 8-9 børn. Og så bruger de simpelthen resten af deres liv på at komme fra en fyldt kop, som de deler fuldstændig ud af. Så de er meget overskudsagtige og dygtige til det her med penge og business, fordi det skal man som god mormon. Velgørenhed og bæredygtighed er også helt vildt vigtigt for dem. Så i Düsseldorf og London og også i København har jeg været til netværksmøder, hvor vi har siddet og grædt over afrikanske kvinder, der er kommet af gaden og ud af prostitution, fordi de nu kan plukke pink pepper. Og i stedet for at lave marker i Utah, så tager der terror rundt i verden og finder ud af, hvor gror de her blomster i virkeligheden. Og hvordan kan vi støtte i byen, og hvad har byen i øvrigt ellers brug for? Så de arbejder med polio i Afrika, og med alle mulige former for børnemishandling og dyrevelfærd, og lærer bønderne, hvordan de skal sådan abundant gå til det og høste. Og der er så mange taknemmelige producenter af det her rundt omkring i verden. Så hver eneste gang jeg bruger en olie, så tænker jeg over, hold da op, nu kunne du være med til at bidrage igen. Og det er smart for sådan en som mig, for jeg er ikke så godt anvendt i Afrika. Jeg er så sart, og så skal jeg coaches på, at nu er det for skrækkeligt. Og jeg kunne aldrig være sådan en læge uden grænser, fordi jeg har en masse grænser og behov. Og jeg synes, det er dejligt, at jeg kan hjælpe på denne her måde. Jeg vil alligevel sige, at frankincense, det er sådan en af mine yndlingsolier efterhånden, og den gror i Somalia. Hvis I forestiller jer Løvernes Kongetegnefilmen, så er det sådan en skrænt og en klippe, og så et mærkeligt træ, der gror sådan helt ukurant. Og der skraber man harpiks af træet og laver frankincense. Det er en af mine yndlingsolier, så jeg har allerede nu mærket, at jeg nok en dag kommer til at tage til Somalia og tage et billede med mig foran det der træ, så må vi se, om jeg kan klare mosten. Mange har modstand på det her med network marketing, og det havde jeg også selv. Så det er sådan noget, I ligesom skal beslutte jer for, at det er for irriterende for jer, så er det ikke for jer det her. Ellers så skal I finde en ven og købe igennem den. Danskere er jo generelt lidt skeptiske, og egoet bliver irriteret over alt nyt, så når vi hører noget bliver solgt på en anden måde, end vi kender, så er vi sådan lidt på vagt, og vi tænker, det er også noget mærkeligt noget. Jeg tænkte selv over, kommer jeg nu til at ødelægge mit brand? Og så var jeg sådan, jamen altså, du er jo alligevel done med det på en eller anden måde. Så jeg var sådan, vi må se, hvad der sker. Og så sagde jeg til Mads, så må vi jo rejse til udlandet, hvis jeg får fucket det sådan fuldstændig op. Jeg kan meget godt lide sådan at have en plan B. Samtidig så elsker jeg alt det skæve. Jeg er sådan en Buster Øjgaard Mortensen. Det er sådan lidt mærkeligt for mig selv, fordi jeg er meget pæn, og jeg er jomfru af stjernetegn, og meget perfektionistisk og ordentlig. Og så har jeg den her Buster Øjgaard Mortensen, der pludselig begynder, og så kommer der sådan kugler ud, og jeg sådan, kunne prøve at stoppe med det nu, fordi jeg vil egentlig gerne være sådan lidt pæn og stille. Så det er sådan noget, jeg arbejder med og prøver at nyde så godt, som jeg kan. Så hver gang noget er lidt skævt, så bliver den der Buster-del af mig sådan, skal vi ikke prøve det? Og jomfruen er sådan, skulle vi ikke prøve at lade være med det, fordi det er lidt nemmere med noget andet. Det kender I sikkert, at der er sider inde i jer, der er sådan lidt modsatrettet på mange måder. Lyt til Buster. Ja, præcis. Det er et godt råd. Jeg prøver virkelig at lytte til Buster. Jeg har et billede af ham derhjemme, fordi han kan nogle gode tricks, ikke? Så det her med at gøre... Nu skal vi nok have lukket vinduet. Det her med at gøre det lidt... Altså, tabuer, hvis vi kan gøre dem stuerene, så synes jeg, det bliver spændende. Og hvis man så kan gøre det på en innovativ måde, så er jeg sådan all in. Det jeg vil sige om netværkmarketing, det er, at jeg har aldrig oplevet så meget støtte og rygdækning før. I går, da jeg var i Viborg, det er sådan lidt ligesom at være med i en rockerbande. Man er blevet en af søstrene og brødrene, og man bliver budt velkommen af sådan en hel team. Og det er nøjagtigt det samme, jeg har mødt i dag på Fanø, at nu er vi sådan i doTERRA, familienagtig, og så er der simpelthen bare folk, der kan noget med det. Og jeg er jo sådan solo selvstændig, der har vant til, at jeg skulle klare det hele. Og nu har jeg folk, der siger, skal jeg ikke lave det til en pdf, og skal jeg ikke sende den, og skal jeg ikke gøre det for dig? Og jeg er sådan helt, nu bliver det virkelig nemt. Altså, så skal jeg ligesom ind og have en olie for, at det er alt for nemt. Der er hele tiden folk, der vil sådan ordne lokaler, så jeg bare skal møde op. Fordi nogen kan ikke lide at stå på scenen og snakke, som jeg kan. Så alt, hvad der er nemt for mig, det gør jeg. Og alt, hvad der er nemt for andre, det gør de ligesom.
Der er sådan fire grene inden for doTERRA i aften. Der skal vi tale mest om olierne. Men jeg vil bare lige nævne for jer, at de er rigtig stærke på kosttilskud. Jeg har for eksempel taget denne her med Lifelong Vitality. Det er... Jeg er ikke den vildeste nørd inden for kosttilskud. Jeg er sådan en, der tager det, den der rådgiver mig, siger, at jeg skal købe. Men de her, det er sådan nogle, der er baseret på fuldstændig naturlige ting, og så min krop kan genkende dem. Så jeg er sådan helt, mit energiniveau har fået sådan et kæmpe boost. Og det er nemt. Og det er nemt. Det er simpelthen bare to af hver. Ja? Jeg vil gerne sige, at jeg er kemisk intolerant, det er derfor, jeg ser så smuk ud. Ja. Jeg kan tåle alle. Lige præcis. Ja, og, så, det... og jeg læste meget om dem, inden jeg gik yeah. i med det, og det er så rent, som det overhovedet yeah. kan. Altså du er næsten den største reklame, vi kan have, ikke? At, at du kan tåle det hele. Ja. Ikke? Og det kan du. Jeg har diffuser, og jeg har noget, jeg drikker, og jeg har de her sprays, jeg bruger, og jeg har på hele året. Yeah. Altså. Og det er jo en af fordommene om eteriske olier, at de faktisk kan fremkalde energi, og at de kan være skadelige på alle mulige måder. Og det er kun allergi, ja. Og det er egentlig fordi, der er så mange af de mærker derude, som er fortyndet med parfumer. Når vi gør det, så bliver det reduceret til kemi, og så kan kroppen ikke rigtig længere finde ud af, hvor den skal placere det. Men kosttilskuddene er fantastiske. De har nogen, der hedder DDR Prime, som hjælper de gamle celler med at fise ud af kroppen, og hjælper de nye med at få plads. Det er smart, når man går op i anti-aging, at man kan regenerere celler. Og det er også smart med hensyn til sygdommen, fordi nogle af de her celler, der egentlig skal ud, de kan blive lidt forvirret og begynde at mutere. Og så skaber det alt muligt ballade, som vi ikke må tale om i Danmark. De har... Ja? Må de godt købe? Jeg mener ikke, at jeg har set dem inde på hjemmesiden fra Europa, hvor de sales. DDR Prime er kommet til Danmark, og den er fuldstændig fabelagt. Super. Altså, jeg spørger bare, fordi det er sådan noget, det er Danmark, der er fuldstændig sindssygt. Nej, det er forbudt. Vi skal lige opfælde det dybe tallerken. Det er rigtigt. Altså, alt hvad der bliver lavet fra doTERRA's hånd i USA, det skal godkendes af EU, og så tager det et halvt til et helt år, før vi i Danmark må overhovedet have med det at gøre. Det er jo fint nok på mange måder, selvom det er lidt irriterende. Så mange i doTERRA har sådan en lille tråd til USA, fordi når noget er nyt, og det udkommer, så vil man godt have det. Men det kan tage lidt tid her i Danmark. Norge er det endnu værre. De er sådan rigtig strikse på det område. De har alt hvad der hedder rengøring, har de også hos doTERRA, så man kan gøre sit hjem kemifrit. Jeg går ikke så meget op i rengøring, så vi har jo alle sammen vores passioner, selvom jeg er jomfru, så er der altså ikke noget, der sådan virkelig bevæger mig, eller oplyser mig, eller noget, jeg hygger mig med. Men alt til badeværelset synes jeg til gengæld er spændende, fordi noget jeg går op i, det er hud, og der er en masse serumer og sådan naturlig botox. Jeg er ikke til botox og filler, det kan være jeg ændrer den holdning, jo ældre jeg bliver, det ved jeg ikke. Lige nu er jeg ikke råd på den vogn, men jeg vil rigtig gerne holde mig ung og glødende og glitrende så længe som jeg overhovedet kan, og det kan doTERRA virkelig, virkelig gøre. Altså jeg har lige fået det lige den der Yarrow Palm. Ja. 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 Og så skal man skrue låget af, og så skal man putte en lille dispenser ned i. Ja. Og så putter jeg den på, og så siger der, fordi der er så meget i det er rigtigt. Ja. Og så stod der med alt det der guld. Og hvis I kan huske det der, man putter i håret for det der blå shampoo. Ja. Den farve har det der. Ja. Så jeg stod med det der i hånden, og så det okay, men så kører vi all in. Og så var der nok til, at jeg også kunne gøre det i morges. Så jeg tænker, min mand har spurgt den anden dag, tror du nogensinde, du bliver en smølf af alt det her? Ja. Og i går, der var jeg nødt til at sende ham et billede og sige, nu er jeg med din smølf. Men det var fuldstændig blå ja. Men de siger, at det skal fjerne rynker, så det ja. Venter jeg på. Og den serum kan man også komme med to dråber af på tungen. Ja, men det er rigtigt. Jeg gjorde alt, ja. For jeg havde så meget. Altså, jeg lavede ikke det der nummer, for jeg kunne godt se, hvis den der kommer ned, så vælte jeg, ja, det er det, jomfruen kan. Så jeg var helt sirlig, lagde den helt til siden for ikke at spille. Så brugte jeg den ned til, at nu kunne der være plads til. Men det, som jeg nyder, det er at komme to dråber på tungen morgen og aften. Og jeg har kun gjort det i en uges tid, men det, jeg har hørt fra amerikanerne, det er, at mange af dem ryger ned to størrelser i tøj. Så det er heller ikke dumt at lige få med. Og det gør den, fordi inflammationen bliver sænket, og forbrændingen bliver hævet.
Og jeg er vild med, at man kan tage en serum, knalde den i ansigtet og så i munden og gå i seng, så jeg er ved at dø af grin over livet, og jeg synes bare, det er hyggeligt. Jeg kan også godt lide, den er blå, fordi det booster igen, der er sådan, hold kæft mand, hvor det sviner, og jeg var sådan, hvad med min silkepude, og vi må se, hvordan det hele kommer til at gå. Og den er virkelig blå. Ja. Den hedder Yarrow Palm, Yarrow, og så POM. Der er over 100 olier, og vi skal tale om nogle af dem i aften, men jeg kan ikke tale om dem alle, fordi så vil de blive fuldstændig lammet. Enten så kan man få dem som rene olier, altså det vil sige en olie ad gangen, en wild orange eller en appelsin, eller citron, eller hvad det kan være. Eller også så kan man få dem i blandinger med forskellige temaer. Så da Tara har været inde og kigge på, hvis vi har angst, hvad kunne så være et godt team, eller hvis vi ikke kan sove om natten, hvad vil så være smart at blande? Så har de lavet de her blandinger, så vi bare kan nøjes med en blanding og ikke skal sidde selv og blande helt vildt. Det tager lidt tid at lære olierne at kende og få erfaring med dem, fordi de virker forskelligt på os alle sammen, og de går ind sådan lag for lag og skræller af. Og det er en meget, meget terapeutisk proces, fordi det er rene plantemidler, så går de ind fuldstændig og snakker med krop, sind og ånd. doTERRA er klart i toppen, og det kan jeg jo sagtens sige, men det siger jeg. Det er de, fordi de laver stikprøver med ufrivillige eller udefrakommende firmaer hvert år. De fremlægger resultaterne. Det er der ingen andre firmaer på markedet, der gør. På nær to helt små sådan butikfirmaer, der også har olie. Der er ingen fortynding i deres produkter. På hver flaske kan man scanne og finde ud af, hvor kommer den fra, hvor er den blevet produceret. Der er en app, man kan kigge det på. Og derfor er de heller ikke fortyndet, og der er ikke kemi i dem. Det står jeg indenfor. Dejligt. De connecter krop, sind og ånd, og det, der er virkelig fantastisk ved dem, det er, at de hjælper os til at mærke og forløse vores følelser. Og når vi gør det, så kan vi faktisk bevare flowet, og vi kan bevare sådan en fysisk balance uden alle de her skavanker. Der findes olier til enhver følelse og til enhver fysisk ubalance, og det er egentlig et spørgsmål om lige at afprøve lidt. Man kan ikke fejle. Så det, der kan ske, det er, at man ikke kan ramme rigtigt lige første gang, hvis man har lidt modstand, eller hvis man har brug for lidt ekstra tid. Og så når man rammer rigtigt, så sker der virkelig noget. Nogle af dem er opkvikkende, og andre er afslappende. Hvor er diffuseren henne, har vi overhovedet? Den er lige bag ved mig. Der, i diffuseren i dag, der har vi den, der hedder Cheer. Den skal jeg også tale om senere. Det er en blanding, en følelsesblanding, som giver høj energi og opløfter og gør sådan lidt i godt humør. Hvorfor er olierne effektive? Det er de, fordi at vores celler ligner planternes celler. I virkeligheden er vi planter. Jeg har altid følt mig lidt som sådan en sart orkidé, der lige skulle sådan, nu var det lidt for varmt og lidt for koldt. Og nogle af os er sådan, Mads, han er sådan en hårdfør vestjysk plante, der kan tåle fuldstændig hvad som helst. Hvor jeg begynder at kaste op og blive søsyg. Jeg var sådan, hvordan er det med færgen til Fanø? Han var sådan, nej. Altså, så vi er jo bare sådan inden for det der spektre, og vi er meget forskellige, men vi ligner alle sammen planter. Vi indeholder mange, mange, mange procent af vand. Jeg tror, det er sådan 70-80% af os er i virkeligheden vand. Så kroppen ved, hvad den skal gøre, når den får de her planteessenser, og medicin sætter sig uden på cellen og siger til cellen, nu skal du ikke mærke, nu går du sådan fuldstændig i dvale, og det er derfor, en hovedpinepille virker, fordi man siger til cellen, du skal ikke mærke, at du har ondt. Kroppen kan stadigvæk mærke, at den har ondt. Det er det samme, når vi ryger i fuld narkose. Kroppen bliver skåret op. Kroppen er som sådan en lille hundevalp, der får en kniv igennem maven og virkelig gennemlever alt. Det er derfor, når man vågner af narkose, så er man sådan helt, hvad skete der? Cellerne har været igennem det hele, men medicinen har gjort, at hjernen ikke mærkede smerten. Så det er egentlig skørt at tage kemisk medicin, fordi vi presser os selv yderligere. Kan I se det? Jeg lærte sådan meget tidligt som teenager, især min far, at når man stopper om morgenen, så kører man en kop kaffe og to panodiler. Og det, hvis det bliver en hård dag, så tager man også nogen til frokost, og gerne også om eftermiddagen. Og så om aftenen, så kan man ty til et glas rødvin, og hvis det er en rigtig hård dag, så kan man tømme flasken og gå i seng for at være klar til de næste panodiler næste dag. Så jeg har egentlig kørt sådan et ret skørt medicinsk mønster som teenager, og det stoppede fuldstændig for mig, da jeg blev gravid. Fordi der er jo masser af ting, man begynder at få blik for, at nu giver du altså de her ting videre til dine børn. Men det var egentlig det, jeg lærte. Altså, hver eneste gang, vi var syge hjemme hos os, så var min far sådan, har du ikke taget piller?
Nå nej, det har jeg glemt. Og så kunne man lidt igen. Så totalt pressere, ambitiøse typer, folk der skulle på arbejde, og folk for hvem det var upassende, det her med at være syg. Så min far han kastede faktisk op i den første uge af vores sommerferie hvert år. Det startede med, at han kørte hele vejen til Sydfrankrig eller Italien eller et eller andet. Så når vi ankom til campingpladsen, så begyndte han at kaste op. Og jeg tænkte, det var mærkeligt, at han altid får sådan en virus. Men nu har jeg jo forstået, at han var fuldstændig udkørt. Og han kunne slet ikke. Det var først der var tid til egentlig at være til stede. Han er revisor, selvstændig, og deres juni måned er helt, helt skrækkelig, fordi alle de selvstændige skal have lavet regnskab. Så sådan kan vi presse vores krop og dulme og egentlig undgå at mærke alt det, der egentlig er rigtig, rigtig fine beskeder til os. Olierne, de går ikke oven på cellen, de går ind i cellen. Ind i cellen og laver sådan en lille eksplosion og en transformation i virkeligheden. Så I er allerede ændret nu, fra da I kom, fordi Wild Orange er i gang med at gøre alt muligt, og Cheer gør alt muligt i baggrunden. Jeg har endda også noget på, så da jeg sagde goddag til jer, røg det op i hjernen på jer. Bella sidder og har sit børnekit, så der er gang i meget, der allerede på mange måder har været inde og transformere jer. Der er tre måder, vi kan anvende olierne på. Vi kan indtage dem, enten ved at drikke dem. Jeg kommer dem direkte på tungen ofte. Jeg er sådan en total cowboy straight shooter. Så jeg kan godt lide shots og små ting og hurtige ting. Men man kan sagtens for eksempel købe i helsekosten de her, hvad hedder de, sådan nogle tomme pille ampuller, og så hælde lidt olie i, låg på, og så sluge den, og på den måde undgå smagen. Fordi nogle af dem er lidt heftige, især dem, der er antibakteriel, oregano og omgard, I griner, fordi jeg prøvede. De smager ikke sygt godt. Jeg har ikke engang selv endnu prøvet hverken omgard eller oregano. Jeg har serveret det for mine to store teenager, og det var sådan, mor, har du prøvet det der selv? Og så er jeg sådan, nej, jeg vil bare lige se, hvordan I reagerer. Og de følte sig virkelig snydt, så der gik faktisk et par dage, hvor de begge to var sådan, ja, jeg skal se dig tage det der, før at det er jo fair nok. Ikke? Men indre kan vi tage dem. Så kan vi i det ydre smøre dem på os, gerne på håndledene, alle de steder, hvor der virkelig er åbent her bag ørerne. Der er også et lille punkt på øret her. Nakken er et godt sted, og langs rygsøjlen er virkelig godt, for der har vi sådan nogle meget åbne steder i kroppen, som virkelig går ind og modtager information. Og under fødderne, siger Bella til mig, det er nemlig rigtigt, det er et godt sted til børn, og de kan lære fuldstændig at rulle sig selv under fødderne, hver gang der er et eller andet. Da vi var på færgen, var Bella sådan lidt, kan den synke, og kan man drukne? Og så sagde jeg vil egentlig godt lige have Brave. Og det er sådan et tegn, hvor hun er begyndt at kunne mærke, jeg er lidt utilpas, og så var hun sådan, jeg ved jo godt, vi ikke synker, fordi vi har jo planlagt alt det her, vi skal, men alligevel er hjernen sådan lidt, kan man synke? Og der er det godt lige at give hjernen bare lige lidt Brave, og så var hun fuldstændig videre, og var sådan, kunne vi gå oven på dækket, og skal vi have en is senere, så er hjernen sådan ikke rigtig længere optaget af at være bange. Vi kan også indånde dråberne, så hver eneste gang jeg smører dem på, eller i hånden eller et eller andet, så tager jeg det sidste og sådan indånder 3-4 gange, og så gør jeg ligesom dig, smører det i hovedet og i nakken og i håret, og hvad man ellers lige synes. Og det er egentlig lidt hyggeligt, at det bare sådan bliver smurt rundt. Der er 15 ml i sådan en almindelig flaske, og 15 ml er 250 dråber, så det er jo faktisk rigtig længe, de kan holde, fordi man skal bruge en dråbe ad gangen. Man skal ikke bruge alle de der mange dråber på én gang. I aften der skal vi tale om et kit, der hedder Essential Aromatics, og det er et af mine yndlingskits. Det er det kit, der indeholder 6 olier. Nu bliver det virkelig tv-shop-agtigt. Det er noget af det, jeg elsker ved de her aftener, at jeg sådan kan være helt tv-shop-agtigt. I gamle dage fik jeg kuponnyhederne, kan I huske dem? Ja. Og jeg bestilte alt muligt, og Mads han sagde, kan vi ikke prøve at holde op med det her? Hvad han ikke har hentet på posthuset, den mand er easily folded away under your bed exercise equipment. Og han var sådan, det er jo ikke easily folded away. Men jeg har altid elsket tv-shop, og jeg synes, det er hyggeligt, det er en del af det nu. De her 6 olier kan man få i et sæt, og man kan faktisk også få dem som det, der hedder touch. Så nogen kan rigtig godt lide de rene dråber, og nogen kan rigtig godt lide sådan en lille, det er lige sådan deodorant-agtig med en ruller, som er fortyndet i kokosolie. Og det gør, at den er sådan to-go-agtig, siger mine børn, så den kan man hurtigt lige, når man er ude, sådan smøre på sig. Hvor de andre olier, der skal man alligevel lige passe på, at man ikke spilder, og det er sådan lidt mere, det kan blive svinende, er det ikke rigtigt? Til de er, der er lidt bange for det.
De fleste begynder med sådan et starter-kit, fordi doTERRA i bedste tv-shop-style har lavet sådan en intro-kit, og det er et af dem. Hjemme hos os, der har vi ikke så mange fysiske udfordringer længere, fordi vi ligesom er opmærksomme på vores følelser, og jeg har lært mine børn at mærke og forløse, så kan det ikke lægge sig som noget fysisk. Vi bruger også meget energiarbejde, og i det hele taget er vi meget opmærksomme på at gøre det, vi allerhelst vil, og så bliver man sjældent syg, fordi livet ligesom er godt med godt på. Alligevel så synes jeg, det er hyggeligt at have sådan et hjemmeapotek, sådan så hvis Bella alligevel hoster lidt, så har vi noget, vi kan smøre på det, og hvis der alligevel kommer lus for 28.000 af gang hjemme hos os, så ved vi, at vi kan spraye med lidt tea tree oil, og hvad ved jeg. Og der er også helt lidt andet. Ja, jeg er i gang med en homeopatisk udrensning, så al min hensynsbetændelse er jeg ved at rense ud i. Så jeg fik simpelthen så mange bumser. I godt forestille jer som jomfru, der er det ikke det, man synes er det mest optimale. Så jeg fandt en olie, Helichrysum, som er liquid band-aid, altså flydende plaster, som jeg smurte på. Og min hud ændrede sig simpelthen fra dag til dag, og den er ikke helt tilbage, men virkelig, virkelig hurtigt. Så det er hyggeligt at være sådan en lille medicin-urtekvinde og have alle de der ting derhjemme. Så som sagt, kan I slå alle jeres udfordringer op i bøgerne. I kan spørge mig, så skal jeg nok hjælpe jer. Og i aften, der skifter jeg til at tale om effekten på vores følelser og vise jer, hvor effektivt det i virkeligheden er. Er I med så far? Er der nogle spørgsmål, eller er I sådan, I kan klare mere, eller hvordan? Ja, I er sådan helt stille og lytte. Ja, det er et spørgsmål. Ja. Hensyn til det der med det, hvem man må drikke, og hvad man må spørge på kroppen. Ja. Så længe jeg kan. Rigtigt. Er det så okay at drikke, eller noget, der ikke er godt for kroppen? Der er Christine og jeg ikke de rigtige spørgsmål. Nej, hvad hedder det? Jeg har den ikke lige her. Der er en olie, jeg har i min taske. Den har sådan et låg på, som viser, at denne her den er lidt børnesikret. Det er Deep Blue for eksempel, og der er Wintergreen i. Så nogen er ikke ideelle at komme i munden, men der til jeg har ret, at selvom der står, man må ikke indtage den, så gør vi det, og vi har mega effekt af det. Så jeg indtager det hele. Og jeg elsker at komme ting i gamen, fordi det går direkte op i hjernen og snakker. Så der er, nej, der er markeret, må indtages, må ikke indtages. De her følelsesolier må faktisk ikke indtages, men til sommerturen, der var der en ved mit bord, hun kom tjære i sit vandglas, og så var jeg sådan, kæft hvor smart, og vi kom det i alle sammen, og det smagte lidt panoagtigt, og vi blev helt tjæreagtige alle sammen. Og så læste vi bagefter, det må man faktisk ikke. Men der var ikke nogen af os, der fik nogen reaktioner på det. Så det booster igen, der er sådan lidt, hvis man ikke må, så skal vi da lige prøve, hvorfor man ikke må. Og hvis der ikke sker noget, så har jeg ikke problemer med at gøre det. Så altså, men nogen sådan lemon, wild orange, peppermint, alle de der, det er sådan helt no-brainer. Og resten skal man være lidt varsom med. Nogle af olierne er varme, oregano og kanel og nellike, så de kan give lidt hudirritation. Derfor kan man komme lidt kokosolie på, og så olien på og fortynde dem. Og med børn, der siger man altid for tynd til at starte med. Giver det mening? Ja. Så prøv jeg sådan en lille smule frem. Og altså det er jo planter. Forleden dag, der delte jeg cedarwood ud, som jo er en træsort. Og det smagte lidt ligesom at slikke på en sauna. Og jeg havde sådan en øvelse, jeg ville lave med mine damer. Og der var ingen af os, der fik nogen som helst reaktion andet, end at det virkede efter hensigten. Så jeg er sådan ret, det er du også. Ja. Du bruger løs. Jamen, jeg gør alle tre ting. Ja. Ja, præcis. Jeg kan bare gøre det i vand, hvis jeg synes, det er særligt. Du kan bare nøje en enkelt dråbe i glas. Ja, hvis du ikke kan lide smagen, så kan du lave det der med at komme det et lille pillehylster, og så sluge det, så du undgår. Altså, alle de der er lidt kræft, dem gider vi ikke rigtig at smage. Men alle citrusfrugterne er jo hyggelige at drikke, så dem skal man bare nyde, synes jeg. Vil du sige noget? Jeg vil bare sige, at det står inde på hjemmesiden, når man går ind og handler, så kan man klikke sig frem, og så kan man læse op der, fuldstændig. Og hvad det indeholder af ingredienser, om det er til en drikke, og hvor meget man skal bruge det diffuser. Det er rigtigt, der er virkelig, der er styr på det. Olierne er meget kraftfulde fysiske healer, altså virkelig, virkelig kraftfulde. De er ligesom en stemmegaffel. Så lige så snart vi indtager en olie eller dufter til den, så laver vores system lige sådan en, og så står vi sådan helt i vatter. Som jomfru igen, det er sådan noget, vi godt kan lide, ikke? At systemet sådan virkelig er sådan helt, man bliver sådan lidt oprejst og rank. De hæver vores vibration og vores frekvens, og jo højere vores frekvens er, jo mere så begynder de lidt lavere vibrerende følelser at røre på sig,
og så vil de ud og op. Kan I se, hvor smart det er? At man ligesom hæver viben, siger vi hjemme hos os, men vibrationen, og så begynder de ting, der er tunge, at sige, hov, vi kan ikke være med længere, vi skal op og ud. Den del kan godt være lidt støjende, fordi hvis det er et arbejde, der skal siges op, eller hvis det er en vane, der skal ændres, så kan det være lidt irriterende at skulle bruge tid på. Men når det er oppe og ude, så er vi som regel landet igen og er rigtig glade for, at vi gjorde det. Flere er inde på, at en følelse faktisk kun varer få sekunder, hvis vi mærker den helt. En baby er et godt eksempel på det. De skriger, hvis de er sultne, de bliver vrede, hvis der sker noget, de ikke synes er i orden. Og de græder, hvis de føler sig ensomme, og de griner, hvis de synes, der er noget, der er sjovt. Og de kan egentlig cykle igennem følelserne fuldstændig, og man kan tænke, at er de lidt skizofrene? I virkeligheden er de sunde og raske. Det er os, der har lært, at hvis der er en, der siger noget, så bliver man sur, og så skal man huske at være sur. Og jeg kan huske i mine teenageår, så var jeg sådan, jeg skal lige huske, at jeg var sur. Og så hvad var det, jeg blev sur over? Hvad var det nu? Man prøver sådan at holde de der følelser kørende. Fordi det ligesom tager en med på de der rusture af følelser. Alt over 8 sekunder er der mange, der er enige om, det er faktisk os, der holder fast. Så uanset hvad der sker i vores liv, hvis vi ikke kan lade følelsen komme op og ud, så er det hjernen og cellerne, der kører i loop, og os, der holder fast længere, end vi egentlig har brug for. En følelse kan godt ændre sig, det har I prøvet. I kan sidde og være helt vildt lykkelige, så bliver I faktisk sådan lidt kede af det. Så bliver I helt vildt lykkelige igen, og så bliver I bare sådan lidt tilfredse. Det er egentlig sådan, det føles, når man er i flow med alle sine følelser. Man kan også være helt vildt vred og opkørt, rejse sig fra sofaen og sige nej, eller stop, eller et eller andet, og så bliver man tilfreds og rolig igen. Så sådan skal vi egentlig cykle igennem alle vores følelser. Kroppen er den her hundevalp, eller det lille barn, der gerne vil slippe alle følelserne, men hjernen og den tilpassede voksne kan godt holde fast i dem, og så er det, de bliver dyrket for meget, og det er her balladen starter. Og derfor er der mange af vores følelser, der faktisk ender som fysiske udfordringer, og senere hen sygdomme og ulykker og skavanker. Med oliernes hjælp, så bliver vi støttet i at slippe alle de her mange indestængte følelser. Man kan opleve det, der hedder en førstegangsforværing. Det kender de af, der har haft med homeopatien at gøre, at man tager en olie, og så bliver man faktisk virkelig vred, eller virkelig ked af det, og så sætter man den der film på, man ved, man kommer til at græde til i halvanden time, eller Radio Soft, og synger med, mens man græder som pisket. Det er egentlig et eksempel på, at olien virker. Man kan også blive helt vildt træt. De folk, der er meget effektive og on the go, de bliver tit træt af olierne, fordi de egentlig begynder at mærke, at de har brug for lige at slappe af og komme ned i kroppen. Så nogen kan blive lidt forskrækket i starten, fordi de er sådan, at den virker jo ikke. Nu er jeg mere vred, end jeg var før. Jamen det er faktisk, fordi den virker. Kan I se det? At man kommer i kontakt med alt det, der er. Vi er meget vant til, at medicin virker på den her måde, at nå, nu virker det, jeg kan ikke mærke noget. Har I ikke hørt det, når folk tager en hovedpine-tablet? Virkede det nu? Ja, det virker, jeg kan ikke mærke noget længere. Nå, okay. Altså det er egentlig ikke, det er bare et tegn på, at nu kan vi ikke mærke noget. Det er ikke et tegn på, at noget virker. Så det kan føles lidt forkert, når følelserne forstærkes, men det er netop fordi, at vi ikke vil mærke i sin tid, at vi lader vores følelser i kroppen, så det er godt, at vi mærker dem. Så olierne støtter os i op og ud. På amerikansk siger man, feel it to heal it. Og det er egentlig meget godt sagt, at vi er nødt til at mærke det, før vi kan slippe det. Noget der også er, det er, at vi skal kunne slippe, før vi kan modtage. Det er også irriterende for os. Vi vil gerne modtage, og så vil vi gerne bestemme, hvornår vi giver slip på noget, men ofte modtager vi ikke, før vi har space til at modtage. Så jeg har sikkert prøvet at være kede af det, og så skal sorgen ud, før I overhovedet kan blive glade igen. Er det ikke rigtigt? At den kan blokere for glæden. For rigtig mange kvinder, der er det også sådan, at når de bliver kede af det, og de lader kedeligheden komme op, så bliver de rigtig vrede. Og vores mænd kan være sådan, er du ked af det, er du vred? Og der er ingen, der helt ved det, fordi det egentlig det ligger sådan i lag. Men når kedeligheden er blevet sådan sluppet lidt, så mærker vi faktisk, at jeg er faktisk overhovedet ikke ked af det. Jeg er vred, jeg er pisse sur. Og så kan vi mærke, gud, hvorfor er jeg egentlig det? Og så begynder vi sådan at sætte ord på det. For mænd er det ofte omvendt. De kan blive vrede. Det er lidt nemmere at acceptere at være lidt vikingeagtig og sur. Men det der med at være ked af det, det er sådan lidt blødt og lidt død. Så er han alligevel også lidt for blød en mand. Så nu skal jeg lige se her, hvor jeg er nødt til. Så sorgen skal ud for at gøre plads til glæden.
Olierne gør ikke nødvendigvis arbejdet for os. Altså, så det er ikke sådan, at man kan tage en olie og bum, så man videre. Nogle gange kan man. Jeg har rigtig mange eksempler på hovedpine, der forsvinder hver eneste gang. Hvis I har hovedpine, så kan jeg vise jer sådan et trætrinskit, der bare virker simpelthen fra morgen til aften og hver eneste gang og erstatter alle de der kemiske piller. Men andre gange, så kan det være, at vi skal lige læse en bog, eller vi skal besøge en homeopat, eller gå en lang tur, eller et eller andet andet. Så olierne er startskuddet til en rejse, og hvis der er et par ekstra komponenter, så vil vi være i stand til at få dem med. Så vi bliver hjulpet godt i gang, kan man sige. På sigt så går olierne faktisk ind og ændrer på vores tanker og vores overbevisninger, fordi de går ind i den limbiske del af hjernen. Og tanken er jo der, det hele starter. Så de baner sådan en rigtig fin vej imellem krop, sind og ånd, som er meget, meget magisk at følge. Den første blanding, vi skal snakke om i dag, det er console. Den kan du sådan sende rundt. Og det er altså en god idé, at I gør andet end duft. Ja. Ja. Så når det er pause, så kan I sådan udvælge et par stykker i duften til. Ja. Du kan bare sende. Ja. Console, den er også her, den er vanvittig god, hvis vi har sorg, hvis vi har tab, hvis vi har traumer, og hvis vi er sådan lidt nervøse eller urolige, eller har følelsesmæssig smerte, eller hvis vi føler, der er meget byrde i vores liv. Et tab kan jo være mange ting, altså bare det, at man bliver ked af det over noget og mærker tab, det er nok til, at console sådan skal på banen. Den er helt oplagt til begravelser, det er klart, det er sådan det ultimative tab, vi kan komme igennem. Men den er magisk til enhver form for sorg og smerte i vores liv. Også bare sorgen over, at sommeren er slut, eller at der er ikke flere rabarber. Det kan vi synes er plat, at vi bliver ked af sådan noget, men det bliver jeg ked af over hver gang. At nu er den sæson slut, og jeg prøver at sige, at det er også hyggeligt, nu bliver det september, og så skal du huske på, at du har fødselsdag. Jeg vil bare gerne have jordbær og rabarber for evigt og sidde på Bornholm og synge danske sange, og så må jeg jo ligesom have den her og minde mig selv om, at det kommer jo også igen til næste år. Og så glemmer jeg det lidt, når det bliver september, og alt er sådan helt efterårssmukt og hyggeligt. Den kan også bruges til børn, når de flytter hjemmefra. Altså det her med, nu er der en periode, der er slut. Altså vores ældste, hun skal på Ora nu her, hun er på sommercamp nu, og hun er sådan, hvorfor bor alle ikke på Fyn? Og jeg er sådan, jamen fordi du bor hjemme hos os, og du er 15, eller du er 14, og lige om lidt er du 15, men du ved, så er det sådan en total console-agtig. Hun er helt klar, og jeg er sådan lidt, jeg er slet ikke klar. Jeg talte med en i dag, hun sagde, vi løg for vores børn dengang. Vi sagde bare, der var ikke noget der var godt ved efterskole, så var jeg sådan, den der var ikke helt dum. Lige at præppe dem i en anden retning. Men Elvira, hun er helt klar, og hun skal til New York og på danselinjen, og dit og dat, så må vi sidde hjemme i Nødebo og køre sådan lidt console, fordi det er jo mig, der så skal arbejde med de følelser. Duft og touch lige så meget som morgen. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Men på en lidt anden måde, måske. Det er det samme, ja. Vi kan også have sådan en udefinerbar sorg. Kender I det? At man kan vågne op, eller man kan bare lige pludselig blive ramt af noget, hvor man bliver sådan lidt ked af det, eller lidt trist. Og så kan den her også bruges, og det synes jeg er smart, at vi ikke engang behøver at sidde og diagnostisere os selv, og hvad farve har smerten, og hvad mærker du nu, og det overgår vi snart ikke mere, så bare på med denne her, og så videre. Jeg er ked af det, bum. Ikke alle de der lange fraser om, hvornår det startede, og hvor gammel var du. Du griner, fordi du er også lidt i den branche, ikke? Altså, ikke mere snak, og bare lidt op til hjernen, og så er vi faktisk ret hurtigt videre. Så når jeg tænker på den nye coachuddannelse, hold kæft, vi kommer til at nå meget. Den bliver lidt kort. Vi sidder bare med, hvor ja. Og det er jo essensen af alt det her, der er ikke en skid galt med os. Vi har nogle følelser, som vi skal mærke og slippe, så kan vi gå ud og danse bagefter, eller spise is, eller hvad det er, vi egentlig hellere skal bruge tiden på. Ja, det er bare at være menneske. Præcis, jo. Så smør på, duft og indånd, kør den i diffuseren. Hvis I er rigtig kede af det i perioder, så kan den jo køre i døgndrift i virkeligheden og hjælpe jer til at mærke sorgen. Sorg sidder ofte i lungerne, og det er også det sted, vi opbevarer vores begejstring. Så de af os, der har sorg i lungerne og bærer på det, vi har ikke så nemt til at blive begejstrede. Lige så snart man får clearet sorg fra lungerne, så bliver man så begejstret, og man bliver faktisk lidt bange over, kan man være så begejstret, fordi det er et niveau, man ikke sådan har mærket før.
Så alle de af os, der har ting på lungerne, det er sådan en gammel sår, der egentlig sidder og skratter lidt. Den giver lindring, den giver ro, og så giver den tilfredshed. Den giver helhed, og så giver den stilhed. Og igen, stilhed og tomhed er super godt, selvom mange af os er bange for stilhed og tomhed. Det er det her øjeblik imellem, ikke længere og ikke endnu. Så jeg tænker faktisk, at vi skal lave en øvelse. Jeg kan rigtig godt lide, at I snakker også. Min svigermor, hun er gammel folkeskolelærer, og jeg sagde, det er jo min anden dag i dag, så jeg har planlagt lidt øvelse. Så sagde hun, ja, det er skide godt. Lidt gruppearbejde, så går man ned og kopierer. men det er ikke kun, det er ikke kun derfor, jeg laver øvelser. Jeg laver også øvelser for, at I kan snakke lidt, og at jeres hjerner kan mærke, at I egentlig også har noget at sige. Så I kan egentlig snakke med den, I kom med, eller I kan minkle. Det kommer jeg ikke til sådan at bestemme for jer. Jeg bimler med klokken, så jeg giver jer lige bare et minut eller to. Bella bimler med klokken. Jeg giver jer lige et minut eller to, og så bytter I, når klokken ringer, og så snakker den anden. Så det kan I lige godt øve jer på nu. Den ene snakker, den anden lytter, og så bytter vi. Så det er også meget godt det her med at være stille, når der er andre, der snakker, fordi så kan man faktisk koncentrere sig om at høre. Vi kan ikke begge dele på en gang, selvom mange af os, især kvinder, også tror, vi kan. Det kan vi faktisk ikke helt. Så det, I skal snakke med hinanden om, det er, hvordan har jeg det med stilhed og tomhed? Og er der noget sorg, jeg holder fast på? I kan ikke gøre det forkert, I kan ikke sige noget dårligt, I kan bare sådan snakke lidt, og så ser vi, om der er noget, der sådan kommer op. Nu har I duftet til console, så I er i hvert fald i kontakt med et eller andet. Hvordan har jeg det med stilhed og tomhed, og er der noget sorg, jeg holder fast på? 2 minutter. Hvordan har I det med sorg? Bare lige et par korte. Er det sådan lidt anstrengende ting i jeres liv, eller er I okay med sorgen, eller hvor er I henne? Det gælder om at græde så meget som muligt, og tale om det så meget som muligt. Enig. Ja, ja. Jeg mistede min mor sidste år, som den sidste af det familie, jeg er kommet ud af. Yeah. Så jeg var pludselig den sidste tilbage. Ja. Yeah. Jeg havde haft en storebror, der var 2 år ældre, og han døde også. Det var svært at finde min plads. Fordi jeg stod som 61 år og var den sidste ud af en familie på 4. Det skulle typisk på. Så gælder det for mig i hvert fald. Gælder det om at tale og græde, og om jeg står i brusen, eller er der hjemme. Det var fint stadig på min tid. Hvis der er nogen, der spørger mig, om jeg, og jeg så begynder at græde, men de kunne spørge mig, så er det bare så. Fedt. Og det er egentlig der, vi skal hen alle sammen. Det er der, vi starter. Og det er der, selvudviklingsrejsen gerne skal tage os hen, så når vi er kede af det, så er vi kede af det, og så deler vi det. Og der er ikke andet end at sige til det, at sorgen er en grundfølelse, og jo mere vi holder den inde og nede, jo værre ting sker der med vores krop, for den kan ikke tåle at bære på al den sorg. Så de af jer, der har lidt svært ved sorg, der vil jeg sige det der med at køre Radio Soft, eller se en grædefilm eller en grædesang. Det gør mine piger tit, så sætter de noget på. Bella kan ikke tåle noget i mål, fordi hun er sådan, det er for sørgeligt. Men ellers så er vi gode til hjemme hos os at være kede af det. Den næste, den hedder Forgive. Hvor fik jeg sat den til dig der til? Lad du den på plads? Den er her. Du rydder op, ja. Forgive. Tilgivelse handler den om. Så når vi nægter tilgivelse, både at tilgive os selv eller at tilgive andre, så ender vi med at forgifte os selv. Den kan du ikke lide? Nej. Nej. Det er kun proppen. Ja. Ja. Læg mærke til, om I kan lide det eller ikke kan lide det, fordi ofte er det, fordi der er noget, I skal sådan dyrke lidt, når det ikke er så rart. Så er der noget, der måske skal tilgives. Så møderne, de nikker. Ja. Ja. Det er også børn. Ja. Ja, jeg har det sådan, jeg opererer ikke særlig meget med tilgivelse. Jeg opererer mere med taknemmelighed. Fordi jeg synes, at tilgivelse hurtigt kan handle om, at nogen har gjort noget galt. Og ofte er det nogle andre end os selv. Så også det der med, at børn skal sige undskyld hele tiden, det har jeg aldrig brugt som mor. Det er egentlig bare, hvad skete der, og hvordan får vi lige kommet videre herfra? Hvem tager ansvar for hvad? Så egentlig, alt det, jeg har tilgivet i mit liv, det har jeg gjort ved at være taknemmelig over, at folk spillede deres rolle så godt, at jeg kunne få alt mit PCK, eller hvad ved jeg, og få set på de dele af mig, der var lidt ubalanceret i virkeligheden. Så min hjerne går allerede hurtigt til taknemmelighed. Jeg kan nogle gange have brug for at tilgive mig selv,
Altså tilgive mig selv for, at jeg gjorde et eller andet, eller sagde et eller andet, eller at noget kunne have været gjort bedre. Det kan I godt forestille jer som jomfru. Der kan den tanke tit komme, at det kunne jo godt lige have strammet lidt op på. Så tilgiver jeg mig selv og mærker sådan ind i det. Det, der sker, det er, at vi bliver kyniske, og vi begynder at forvente det værste af folk, hvis vi bliver sådan krænket på mange forskellige måder. Og så kommer vi til at skabe mere af samme skuffe. Jeg tror også på, at vi gør alle sammen det bedste, vi kan, og det gør vi altid med de midler, vi har. Det lyder meget selvudviklingsagtigt, men det er et ret fint sted at komme fra og minde sig selv om. Selvom der står det, jeg vil anse for at være en klaphat foran mig, og han handler på en måde, der virkelig ikke er i min ånd, så er det hans bedste bud lige nu på at leve livet, og det kan der være alle mulige grunde til, som jeg ikke kender. Og jeg har ikke nu mødt et menneske, der ikke handlede efter bedste evne. Det ved jeg ikke, om I har. Men vi prøver virkelig, selvom det nogle gange kan virke lidt hjælpeløst. Det kommer vel også ind på hvilken situation. Ikke? Ja, jo. Bebrejdelser, altså det her med, når vi synes, nogen har gjort noget imod os, det sætter os i det, jeg kalder dramatrikanten. At vi er ofre, og så er der nogen, der har krænket os, og der er også nogen, vi synes, der skal redde os. Der kan man sidde fast længe og virkelig være sur på alt og alle. Vi siger det her med, at vi skal behandle andre, som vi gerne selv vil behandles. Det er der ingen af os, der kan. Reglen er faktisk, at vi behandler alt og alle, som vi behandler os selv. Og vi behandler os selv på den måde, vi blev behandlet på som børn. Kan I se det? Så nogen har lært os, hvordan vi skal være. Hvis vi har arbejdet med os selv, så har vi ændret på den historie, så vi begynder at behandle os selv på andre måder. Så har vi arbejdet med os selv, vi er vækstet. Og så kan vi kun møde verden fra det sted. Så verden er, som vi er, og det er derfor, verden er virkelig forskellig fra menneske til menneske. Det er også derfor, I kan spørge nogen, hvordan var det, og så vil de have en helt anden opfattelse end jer, fordi de er en anden. Nu skal vi selv have en olie. Ja. Fordi det bliver for dybt, eller hvad? Ja, ja. Vi, det er godt. Forgive viser os, egentlig lærer den os meget om barmhjertighed og rummelighed. Det synes jeg er nogle meget smukke ord. Fordømmelse og kynisme og bitterhed og bebrejdelser og vrede, det er alt sådan noget, forgift kan hjælpe os med. Så det er også en god en at have i bilen. Hver gang man bliver irriteret på nogen, har lyst til at give dem en finger, så lige, eller inden man sætter sig i bilen, lige smør lidt forgift, inden man skal i kø et eller andet sted, inden man skal generelt være sammen med mange mennesker, afhængig af, hvordan man har det med mennesker. Og husk, alt det, der irriterer os ved andre, det er det, vi ikke har kigget på og været barmhjertige omkring i os selv. Vi lander i rigtig mange smukke ting med forgive. Vi lander i tilgivelse, i lys, i frihed, i kærlighed og forståelse og tolerance og empati. Og det er nogle meget store ord, og det er også nogle meget store følelser. Men forgive er virkelig sådan en hjerteåbner, som man næsten ikke kan være vred, når man sådan har duftet til den over tid. Den kan hjælpe os til at se alt og alle igennem kærlige øjne. Den hjælper rigtig meget til vrede også, og vrede handler altid om modstand på noget, vi egentlig har overhørt. Vi bliver vrede, når vi overskrider vores grænser, og vi bliver vrede, når vi ikke har sådan lyttet ordentligt efter. Vrede er ligesom sorg en grundfølelse, så det er ikke en følelse, I skal være bange for. Men hvis I er ofte rigtig vrede, og I ikke rigtig ved hvorfor, eller hvis I ved hvorfor, så skal I justere. Ofte bliver vi vrede, når vi lader vores grænser overskride, og vrede er altid tegn på modstand. Så selvom vrede er en grundfølelse, og mange terapeuter synes, at det er godt at være vred, så vil jeg sige som spirituel mentor, at vrede hører til i den lavere del af vibrationsskalen, og det er altid et tegn på modstand, og det er et tegn til at justere. Det er sådan en rød advarselslampe. Det er derfor, vi bliver lidt blusende, når vi bliver vrede, eller kan blive det, så vi skal justere og gøre noget andet. Så jeg tænker, I lige skal snakke med hinanden igen og sætte ord på, er der noget, jeg har brug for at tilgive? Ja, et spørgsmål? Ja, det er et spørgsmål. Kan den også bruges til et ungt menneske, som hele tiden ser, at det altid er alle de andres skyld? Ja, i høj grad. Vil den være god til dem? Ja, det er jo en bebrejdelse. Mm. Så bebrejder vi andre for vores smerte, så helt klart vil den være rigtig fin til det. Og alle olierne giver højere bevidsthed. Og fra den højere bevidsthed, så er det, at vi sådan bliver lidt Buddha Gandhi-agtige og kan kigge ned på problemet, og kan begynde at se, når jeg stod der, så man begynder sådan at forstå, hvad sker der egentlig. Så rigtig fint.
Vi kan også tale om børnekittet senere, for der er også nogle rigtig fine olier, også til, til teenager. Og voksne. Og voksne, ja. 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 Altså, jeg tænker på, at man faktisk kan give det til nogen, uden de ved det. Ja. Ja, altså der er det jo dit personlige ansvar, der skal gå ind og vurdere, er det en redderrolle, eller er det, er det en åbning, en invitation? Altså hvordan vil du gerne sådan gå til verden? Jeg arbejder med rigtig mange kvinder, det er snakke, vi har. Jeg har også hospitalsklovene for eksempel, som jo går ind og opløfter børn, der er rigtig syge. Og vi har talt om, må man det? Må man have konsol på? For det første må de ikke. De må ikke have parfume på og alt muligt. Men kunne man komme til at smøre det lidt i håret, og ville det være okay? Og der må vi være især, altså, jeg er ligesom, jeg sprayer lidt ligegyldigt, hvor jeg kommer hen, og det synes jeg er hyggeligt, og jeg føler, det er sådan en måde at løfte planeten på. Men vi kan også, nogle gange, synes jeg, jeg synes altid, du skal tænke over, det du vil give til de andre, er det noget, du selv lige skal huske at tage os? Kan du se det? Det kan også være sådan, ja. Men hvis jeg tager det på, så får jeg det, og så ja. Ja, præcis. Og sådan er det jo også, hvis du er i godt humør, så spreder du jo også god energi. Og hvis vi kommer af vrede eller sure eller har haft en dårlig dag, så spreder vi det. Så vi må jo ligesom emme af det, vi vælger at emme af, og så sorterer vi også folk helt naturligt. Der er nogen, der vil sige om dig, at hun er simpelthen for glad til, at jeg kan rumme det der fra morgen til aften. Hvor andre er sådan, det er lige det, jeg har brug for. Så det synes jeg, du skal gøre do you, som de siger i USA. Ja. Det er også altid det, der er på Facebook. Det kan simpelthen ikke passe, at man kun skal lægge positivt op. Jamen, det er det, der inspirerer mig. Det er det, jeg putter på. Ja, præcis. Så det er jo, vi hjemme af. Vi bestemmer. Ja. Det er hjertet, ikke? Jo. Jeg synes, det er fint lige at... Hej. Ja. Min mor og far har købt olierne nu, og hele kosttilskudspakken, og jeg tænkte sådan, altså for det første blev de lidt forskrækket, da jeg meldte mig ind i doTERRA, og var sådan, min far var sådan, er det et pyramidespil? Og så skulle vi have hele den snak om, hvad det er, og så var de sådan, hvad med din karriere? Og det sagde de også, dengang jeg blev spirituel mentor og selvstændig, så var de sådan, du er akademiker, Christine, og så er jeg sådan, ja, men nu vil jeg godt det her, og så var de sådan, så kommer vi ikke til at bruge det. Så var jeg sådan, who knows, det må vi ligesom se. Så jeg tænkte, nu er vi her igen, nu er de sådan lidt nervøse, og synes nu, Christine er igen ude på sådan en booster-krydstogt. Og så gik der en måned til halvanden, så får jeg sådan en besked, vi har lige set din workshop på nettet, far vil godt handle lidt, må vi komme forbi og lige høre lidt. Jeg lover jer, for jeg var helt fuldstændig overrumpet over, at vi allerede var der. Og det er det, jeg erfarer, at jeg dufter af noget, og det vækker noget, og så bliver folk faktisk klar hurtigere, end hvad min hjerne kunne have tænkt sig til, ville være muligt. Så det synes jeg også er hyggeligt, at man sådan kan sprede lidt til og fra Fanø, og hvad ved jeg, hvem ved, hvem vi faktisk lige hjælper til en lille ressourcetanke af at sidde og vifte med noget, ikke? Lige et par minutter med hinanden. Hvad har jeg brug for at tilgive? I kan også snakke om, er jeg vred over noget, og hvorfor er jeg vred, og sætte sådan lidt ord på det. Så hvad har jeg brug for at tilgive, og er der noget, jeg er vred over, hvad kunne det være? Glæden vil ingen anden tage, kan jeg ligesom se. Ja. Den næste, vi er nødt til, eller den tredje i rækken, det er cheer. Det er sådan en, børn elsker. Voksne kan have lidt et anstrengt forhold til den. Den er en blanding mellem citrus og krydderier. Den er lidt vingummi-agtig. Der er også stjerneanis i. Så den er sådan virkelig vild. Jo, stjerneanis, tror jeg, du kan dufte. Ja, jeg kan lige slå det helt op, men det er... Ja, der er lidt julestemning. Ja. Den er lidt børneagtig, lidt juleagtig, lidt opløftende. Og hvis man er virkelig irriteret, så er den faktisk provokerende. Og så skal man lige sådan tage den ind, og sådan... Det er sjovt at mærke. Ja. Er det ikke stjerneanis? Ja, men nok ikke med det. Muskat. Nej, så er det ja, det er sådan en krydderi. Sådan en blanding af citrus og krydderier. Det er en meget, meget opløftende blanding, som virkelig transformerer tunghed og det, man kunne kalde blå toner. Jeg kan godt have sådan en snært af æslet fra Tiret, eller fra Peter Plys. Bella, hun er tierdyret i Peter Plys. Jeg er æslet, og nogle gange kan jeg godt have den der sky, og ligegyldigt hvor jeg står, så stiller skyen sig over mig. Tiret er rigtig god til mig, så en ting, jeg lige rammer den vibe, så kører jeg tiret. Og så er jeg faktisk helt klar igen og glad og er sådan, hvad var det, jeg synes, der var irriterende? Så kan jeg næsten ikke engang huske det længere.
vi kan miste håbet fuldstændig som sjæle eller som mennesker, hvis vi gentagne gange møder udfordringer, vi anser for at være større end os selv. Så bliver vi hver eneste gang en lille smule mere blå, og en lille smule mere nedtrykte, og en lille smule mere bitre og kede af det, eller indestængte, eller hvad vi kan sige. Mange ender faktisk i sådan en permanent forventning om permanent lidelse. Altså de ved, det kommer til at gå galt på et eller andet tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om, hvordan. Sådan havde jeg det meget i min sådan starten af 20'erne. Der var jeg på universitetet, jeg var begyndt at læse dansk, og det gjorde jeg kun, fordi min mor og far synes, at alle skal være akademikere, og resten de er lost. Så når man vokser op med sådan en holdning, så bliver man akademiker, det kan jeg helt så sige. Jeg gik i sort tøj hele tiden, og jeg tænkte bare hele tiden på, hvornår der er kage, og hvornår har vi pause. Og hver eneste gang, vi skulle læse noget, så var det sådan 12 bind, eller alt kongens fald. Og så jeg ved ikke, om jeg overhovedet har læst alt det der. Jeg var sådan, hvorfor? Og jeg sad hver morgen, hvorfor? Og jeg vidste ikke dengang, at det var mig, der havde meldt mig ind på universitetet, fordi egentlig indtil vi bliver 21, så gør vi faktisk alt det, vi har hørt og vi har lært, så vi bliver sådan ved vores list, som man siger. Så det var først, da jeg sådan nåede lidt længere op i årene og blev mor som 26-årig, at jeg var sådan fint, at jeg blev akademiker, men jeg kommer ikke til at bruge det-agtigt. Der var det mig selv, der sådan begyndte at bestemme lidt. I de år, der kunne jeg virkelig godt have brugt cheer every day, fordi det var så tungt, og det blev tungere og tungere. Jeg forventede egentlig bare, at tingene sådan skulle gå galt nu med et nyt niveau af noget, der var lidt udfordrende for mig. Cheer giver håb, og alt begynder med håb, fordi håb baner vej for muligheder. Og det er egentlig en af Doterras sådan største kongstanker. De har en meget smuk video, jeg tit deler på min Facebook-side, som handler om, at hvis vi bare kan give folk håb, så begynder de faktisk at rejse sig og gå ud i verden og gøre gode ting. Og det er egentlig det, olierne egentlig dybest set handler om. Så bønderne får håb, fordi de begynder at kunne sælge, og de får en infrastruktur til at gøre noget, de altid har drømt om. Og vi får håb hver især, fordi hjernen ligesom bliver sådan lidt opmuntret. Som spirituelle mennesker vil jeg sige, at vores allesammens overordnede livsformål, det er faktisk glæde. Mange af os kan tro, det er vækst. Der er rigtig meget, der handler om, at vi skal vækste, og vi har væksthuse i Danmark, og vi skal videre, og vi skal nå vores 5-årsplaner og vores 10-årsplaner og vores dit og dat i skolerne. Mine børn er jo til test hver eneste år for at blive målt og vejet i, om de følger med programmet, og det er super stressende for et lille barn i første klasse at blive nationaltest vurderet og få at vide, om man ligger over eller under middel. Altså der har man ikke engang egentlig lært alfabetet på det tidspunkt. Bella, hun er sådan der, at det er lidt hårdt at sidde der i første klasse og sådan skulle klare det der på tid. Så vi er meget skruet sammen til vækst. Men i virkeligheden er vores allesammens livsformål glæde. Så I kan godt se, hvis I begynder at kigge på jeres liv ud fra formålet med mit liv herfra og indtil jeg dør, det er glæde. Så er der nogle ting, I skal stoppe med. Kan I se det? Og der er nogle andre ting, I skal begynde med. Og det er noget af det, jeg sådan er meget fortaler for, at lade glæden lede, uanset hvordan den ser ud i vores liv. Vi er på afvej, når glæden ikke er en central del af vores hverdag. Så det siger jeg lige igen. Vi er på afvej, når glæden ikke er en central del af vores hverdag. Og det er vores hver isærs ansvar at finde ud af, hvad det er, der giver skår i glæden. Skal jeg sige op? Skal jeg flytte? Skal jeg rydde op i mit tøjskab? Skal jeg få det der barn, jeg længes efter? Skal jeg nyde, at vi ikke har børn længere, og vi kan drikke gin for resten? Eller hvor er jeg henne i mit liv? Det er igen sådan lidt pladerpsykologisk, at husk nu, du kun har det her liv i denne her krop. Men det er jo en sandhed, som vi tit glemmer. Så cheer minder os virkelig om, hvad vi er her for. Hvorfor vi er her, og at vi egentlig skal gøre det nu. Og ikke når vores 5-årsplan er realiseret. Prøv at tænke på, hvor meget I udsætter glæde med det formål at nå et eller andet, I synes, I burde gøre. Er det ikke rigtigt? Som sjældent giver jeg glæde, når I når dertil, fordi det var hårdt at komme derhen. Er det ikke rigtigt? Jeg kan se, I nikker lidt. Vi dør langsomt dag for dag, hvis glæden suser ud mellem hænderne på os. Og jeg plejer også at sige negativ valg, altså valg, der giver os negative følelser og negative resultater, negative konsekvenser. Det er faktisk en sikker vej væk fra glæden. Så jeg voksede egentlig op med, at den, der har evnerne, har pligten.
Jeg havde mange evner, derfor så troede jeg også, at jeg havde mange pligter. Og nu har jeg bare sorteret det hele fra, og det eneste, jeg ligesom fokuserer på, det er glæde. Så det er sådan blevet min rettesnor. Hvad gør mig glad, og hvordan kan jeg få mere af det? Hvad gør mig ikke glad længere? Og så må jeg så tage min egen medicin, når min uddannelse ikke længere gør mig glad. Af alle mulige årsager, og det er tid til noget nyt. Kan I se det? Så cheer, synes jeg, vi skal lige snakke om, inden vi går til pause. Og jeg synes, I skal svare på, har jeg brug for at skrue op for glæden i min hverdag? Og vi kan også bare gå direkte til, hvor og hvordan og hvor meget skal jeg egentlig skrue op for glæden i min hverdag? Nogle af jer har måske så meget glæde i jeres liv, I kan dele, hvad I gør og hvorfor. Men ellers har jeg brug for at skrue op for glæden i min hverdag. Lever jeg i kontakt med det livsformål? Forstår I spørgsmålet? Skide godt. Så 2 minutter per mand, og så bimler vi herover. Den næste, vi er nødt til, det er passion, eller passion. Virkelig en af mine yndlings. Rigtig god som parfume. Bella, deler du den rundt? Nej, du skal dele den rundt nu. Virkelig god som... der er mange chefer hjemme hos os. Vi har snakket om, at når mor er på arbejde, så er det altså mig, der er chef, men ikke helt alligevel. Vel? Passion, den er... Ja, det kan du tro, vi gør. passion, det kan man bruge som parfume også, faktisk. Jeg synes, den er lækker, men det er jo afhængig af smag altid. Den hjælper os til at slippe knokleri, mangel, følelser af pligt og alvor. Og alt det er jo sådan noget, der kan være med til at lukke af for vores passion. Så hvis I tænker sådan, at vi her i Norden er sådan en lille smule alvorlige og sådan lidt... overansvarlig, kunne man godt kalde os en gang imellem, hvor de sydpå, altså i Sydfrankrig eller i Italien, det er sådan meget mere loose, og man drikker et lille glas vin til frokost, så lukker alle butikkerne, og der er siesta, og folk er gået hjem, og vi er sådan i Danmark, skulle vi ikke arbejde 37 timer, og de er sådan, nej, vi er for fulde nu, så vi åbner ikke i dag resten af dagen. Det den her olie kan, det er sådan salsa, det er zumba, det er en lille en, og så en lur. Og det har vi danskere, synes jeg, uden at fornærme os, virkelig ofte brug for. Vi skal faktisk stoppe i mine øjne med alt det, der hører under kategorien burde. Så I kan lave sådan en liste, når I kommer hjem med alt det, I burde gøre, og så med min tilladelse droppe det, fuldstændig skrot det. Jeg kan huske, at jeg var over at høre Louise Hay. Hun er sådan en af mine store guruer. Hende var jeg over at møde i Arizona. Og jeg glemmer aldrig, hun sagde, if there's a should in the sentence, we shouldn't do it. Og jeg sad der på første række og tog noter, og jeg havde så mange shoulds i mit liv, og så mange burde. Og jeg stoppede med det, efter at Louise havde sagt, nu stopper det. Og mit liv blev bare så meget nemmere og bedre, og pligterne fossede ud af min statskasse. Noget, I kan kigge på, det er, hvad er det, I laver naturligt, når I har fri, eller når I har ferie. Så når I ikke skal på arbejde, og I sådan er på jeres egen tidsstyring, hvad er det så, I begynder at gøre? Gerne, når I har fri i noget tid, hvad er det så, der begynder at lande? Fordi i starten af vores ferie, eller i weekenden, kan vi godt have en masse burde igen. Kan I se det? Så skal man nå vasketøjet, og der skal også gøres rent, og alt skal stå snorre lige indtil det bliver mandag igen, så mange rammer jo jorden i løb i forsøget på ikke at blive lammet, når mandagen den ankommer. Men der er ledetråd i alt det, vi gør, når vi har fri, fordi det er netop der, vores passion er, og det er der, vi gør ting, vi egentlig bare vil gøre gratis. Og for mig er olierne en dyb passion, og jeg vil råde jer til, at I kun inden for jeres karriere beskæftiger jer med ting, I er dybt passionerede omkring. Alt andet vil være tåbeligt. Så de af jer, der ikke har passion i jeres arbejde, jeg synes, I går hjem og siger op i morgen. I må godt sove lidt på det, men jeg synes virkelig, gør jeg selv den tjeneste at få stoppet det negative valg. Det er livet simpelthen for kort til. Det har de aldrig hørt før. Nej. Hvis I har brug for at finde ud af, hvad jeres passion er, så uddann jer i det. Sæt weekender af til det. Sæt tid af til det. Tag det alvorligt. Og genfind og smør jer med denne her i øvrigt også. Der er rigtig mange ledetråde i det, vi gør, når vi har fri. Med mindre, at vi ligger helt brak i vores ferie. Sådan er det jo også. Så hvis weekenderne er sådan helt, jeg ligger på langs, så er det fordi, at der er alt for lidt passion. Kan I se det? Hvad siger I? Ferie, hvad er det? Ja, præcis. Så du skal virkelig hjem og lige just det. Jeg har passion, så det har jeg ikke brug
Okay, den perfekt. Perfekt. Hvad hedder det? Passionen for os i kontakt med det, vi kunne kalde livets frikvarter. Og det er det, der er hele pointen med at være her. Det er i mine øjne, at det er et langt frikvarter. Det er ikke et langt skoleforløb med meget hårde og irriterende lektier og nationaltest. Det er frikvarter, og det er ud i skolegården og få skrammer på knæene og snakke lidt med nogen og gøre noget og kaste med en bold og få røde kinder og mærke alle de der bobler, der også er i livet. Så passion, den lærer os at leve livet og ikke bare køre ren overlevelse, som langt de fleste bokser med. Også helt ned i de små klasser. Der er så mange børn, der har stress. Der er så mange børn, der er egentlig stresset over, hvad de skal blive, når de bliver voksne i virkeligheden. Ikke? Det er alt for tidligt, og voksne skal heller ikke tænke over, jeg aner ikke, hvad jeg skal være endnu, og jeg er 43, og jeg finder nok aldrig ud af det. Jeg skal bare hygge mig, og så må det være pointen. Lige præcis. Ja, man kan ikke sådan sige, hvad hans jobbeskrivelse går ud på. Det varierer lidt fra dag til dag. Så det er fødderne i vandet, fødderne i sandet. Det er et koldt glas hvidvin eller et glas med wild orange. Det er en tur op på trampolinen uden at skele til, at man måske kommer til at tisse lidt i bukserne, som mange af os jo godt kan ende med, når vi er på trampolin. Det er rutsjebaner, det er kilden i maven, det er grin helt ned i maven, som man faktisk får ondt og begynder at tænke, skal jeg stoppe nu, fordi jeg har lidt ondt? Og det er jo egentlig, fordi man ikke har grint nok på den måde. Vi skal gerne kunne have mavemuskler til at grine langt og dybt dagligt. Noget af det, jeg også elsker ved passion, det er, at den giver os mod til at bevæge os uden for komfortzonen. Det er jo sådan et meget udskilt begreb, både i erhvervslivet, men også i coachingbranchen, at vi skal uden for komfortzonen. Men det er jo faktisk rigtigt, at det derude, alt ny læring befinder sig. Så hvis vi er blevet forsatte, det bliver vi, når vi er lidt for bange for det nye, så bliver vi inden for vores komfortzone, og så bliver det hurtigt passionsløst, fordi det er noget, vi kender. Vi har prøvet det mange gange før. Så lysten og paratheden til at risikere det uvante og det uvisse, det er også det, som passion kan hjælpe os med. Og det har vi virkelig brug for, hvis vi har siddet for fast for længe. Så hjælper olien os også med at gøre op med selvbestaltede begrænsninger og blokeringer. Forstår I, hvad jeg mener? Altså alt det, I har besluttet jer for, I må og ikke må, alt det, I har lært, sådan er jeg jo. Der er så meget, I tror på, som slet ikke er rigtigt. Eller i virkeligheden kunne vi sige, at det er rigtigt, men noget andet kunne være lige så rigtigt. I har bare besluttet jer for, at det er sådan, I er, og derfor bliver jeres liv sådan. Så det kan man lege med at lave om, og så pludselig så er man i en helt anden virkelighedsopfattelse, og det kan passion virkelig hjælpe til. Så det er det her med at føle frygten og gøre det alligevel, det er også en bog, vi har læst og måske er halvtræt af, men den har et godt budskab. Passion booster kreativitet og fantasi, og så dæmper den trangen til pligt og rutiner, og den skruer op for spontanitet og vitalitet. Virkelig vigtigt. Det er den der, du skal have i armen. For mig spontanitet. Så typer som Dorthea er meget spontane og meget vitale. Og det kan vi lære af at skrue op for mange af os. Jeg har lært at blive spontan, og jeg er blevet mere og mere vital af det. Men jeg voksede op meget byrdebetinget og pligtagtig, og som sådan en ordentlig pige, og den pæne, stille pige i klassen. Buster, der sidder og er den pæne, stille pige i klassen, det er jo sådan fuldstændig misforstået i virkeligheden på mange. Og jeg troede, jeg var en der Johanne på klaveret, og det var jeg i virkeligheden slet ikke, selvom vi boede sådan nogenlunde i nærheden. Så det, jeg synes, I skal snakke om nu, det er, har jeg egentlig fat i mine passioner, eller sidder jeg fast i alvor, byrde og pligt? Så igen lige en hurtig snak om passioner. Nu er vi nødt til sådan den der del af aftenen, hvor alle ignorerer lærerne. Det er hyggeligt, det kan jeg godt lide. Det betyder bare, at nu er I sådan tøjet helt op og snakker, og jeg kan egentlig bare gå ned og få mig en pølse nede på bordet dernede. Der er to blandinger tilbage. Den næstsidste er Motivate. Inden da vil jeg egentlig sige, altså, hvor vigtigt det med passion er. Jeg håber virkelig, hvis I tager noget med fra i aften, så synes jeg, det skal være det. Jeg føler sådan, at jeg skal virkelig understrege den del lidt. Min karriere var jo nær endt i byrde og pligt igen, kan man egentlig sige. Det er åbenbart sådan nogle cykluser, jeg har været igennem et par gange. Så fordi jeg trængte til det her nye puslespil og en ny passion, så
og jeg, fordi jeg ignorerede det, så kostede det altså virkelig kassen, og jeg brugte faktisk 3 år på at være stagneret og ked af det og vred og alle de der følelser, vi ikke rigtig har lyst til at få mere af. Så det er så vigtigt at lytte til. Og nu på bagkanten er jeg jo vildt taknemmelig for det skifte, jeg har været igennem. Men inden da var det jo sådan, der var jo så mange årsager til at lade være. Kender I ikke det? Det er næsten for uoverstigeligt og for voldsomt at ændre på. Havde jeg vidst alt det her, jeg kan mærke nu, så havde jeg bare gjort det med det samme. Og det er sådan noget, passion kan hjælpe os til, som virkelig at minde os om, bare gør det. Og der skal nok være rygdækning, der er et tæppe, der holder dig, når du hopper, og du må bare køre en Indiana Jones, så kommer der en lian, og så er der styr på det. Så jeg holdt fast i vreden og sorgen for længe over, at noget var slut. Og det kan vi godt, og alt er jo godt, når vi gør noget, men nydelsen ryger. Og det synes jeg er ærgerligt. Der kan I lige så godt lære af mig, og så springe den del af det over. Så hvis der bliver en næste gang, så vil jeg altså slippe meget hurtigere. Så næste gang, hvis der kommer det, så er det altså videre på næste lian, og så ikke så meget surhed over det. Og jeg kan huske, jeg havde en snak med en rigtig dygtig amerikansk kvinde, jeg kender. Hun sagde sådan, hvad er det, der er svært for dig? Hvorfor er det, du ikke er i flowet med din karriere? Så sagde jeg, jamen, jeg føler, at jeg er færdig. Og så var hun sådan, jamen, du er jo ikke færdig. Vi sidder og snakker om det. Du snakker om, at du ikke vil slutte, at du holder fast, og så du er jo ikke færdig. Det lærte jeg så uendelig meget af, og så tunede jeg ind og besluttede mig for at blive færdig. Og et par dage efter, så landede hele det her olieeventyr, så vi kan altid regne med, at der kommer noget nyt, selvom vi kan være bange for, at det ikke sker. Så det lærte jeg meget af, det her med at sige, at man er færdig, uden reelt set faktisk at være det. Fordi når vi ryger ud af flowet, så holder vi fast. Det kan vi også regne med hver gang. Motivate elsker jeg. Da jeg hørte det, synes jeg, den var lidt nederen, som mine børn ville sige, fordi jeg har det sådan lidt stramt med udtrykket, det her med at motivere. Jeg har det sådan lidt, at hver eneste gang, vi skal motiveres til noget, så er det faktisk, fordi vi ikke gider, og vi skal ikke. Så der er lidt sådan burde-energi i det. Men denne her giver alligevel opbakning og motivation, og den inspirerer os til at handle. Så de af os, der kan have svært ved at handle, havde jeg haft Motivate for 3 år siden, så tror jeg, det havde taget mig langt kortere tid at afvikle det, jeg skulle afvikle. Så den giver viljen og evnen til at gå med alle de her intuitive indskydelser, jeg ved, I mærker. Så når I mærker dem, så handler det om at handle på dem, og hvis I ikke tør det, så er det på med noget Motivate. Den giver selvsikkerhed, og den giver evnen til at håndtere forhindringer og udfordringer. Og den hjælper os alle de der steder i livet, hvor vi ikke kan tage det første skridt. Kender I det? Det første skridt, det er sådan tilløbet af det aller værste. Når vi først hænger i luften, så er der styr på det, og vi prøver at lande så godt vi kan. Men det der med at beslutte sig, det kan være virkelig svært. Nogle af jer har svært ved at færdiggøre ting. I kan godt starte en masse, men det der med at sætte hak, det er virkelig svært for jer. Så vi løber rundt som sådan katten om den varme grød. Der er Motivate virkelig god til at færdiggøre og starte ting. Behovet, som jeg siger, for at blive motiveret, handler ofte om, at vi skal handle på noget, vi ikke har lyst til. Og der er det jo vigtigt lige at mærke ind i, har jeg ikke lyst til det, fordi at det egentlig ikke er noget, jeg skal? Er det fordi, altså, hvis jeg havde spurgt mig selv, har jeg lyst til at gå på universitetet, så kunne jeg godt selv have svaret på, nej, det har jeg ikke. Okay, fint, så skal du ikke på universitetet. Men der er andre ting, altså har jeg lyst til at lukke den del af min karriere, der repræsenterer alt det, jeg har arbejdet for i 12 år, det havde jeg virkelig ikke lyst til. Men det var godt for mig. Så I skal sådan mærke ind i, er det sådan i den afdeling, hvor at der egentlig kunne ligge en pointe i det, eller er det i den afdeling, hvor I ikke vil, fordi at I ikke vil have resultatet og det, der følger med. Så jeg spoler ofte hen til, har jeg lyst til resultatet? Kan I se det? Og det kan vi jo kun gætte os til, hvad bliver det egentlig for et resultat? Så det er altid vigtigt at kigge på, om der er noget, der skal justeres, og om der er noget, der skal handles på. Prøv også at tænke på alle de ting, I gør uden motivation. Det er jo faktisk alle de der passionsting, hvor I ikke skal motiveres. Så det er alle de nærende ting, hvor I egentlig er et langt mindre tungt sted, kan man sige. Jeg synes, nogle gange i livet er der jo noget, vi såkaldt skal gøre. Det kan vi altid gå ombord i og undersøge. Men for eksempel, når det er tid til at rydde op i tøjskabet og lave en Marie Kondo. Har I set Marie Kondo på Netflix? Ja. Hvis I ikke har det, synes jeg, I skal lige melde jer ind i 14 dage og se alle afsnittene med hende, og så rydde op derhjemme. Hun er den her japanske kvinde, som slet ikke kan tale engelsk, og alligevel har hun sit eget tv-show.
Og hun kommer ind, og så da, og hun taler kun japansk. Og så siger hun, ja, joy, og spark joy, det er det eneste, hun stort set kan sige. Hendes pointe er, at hvis noget giver os glæde, så beholder vi det, hvis ikke, så cirkulerer vi det videre. Og der kan motivate virkelig hjælpe til at lave sådan en Marie Kondo i livet. Så 14 dages Netflix på med motive, og så i gang med at rydde op i alt det, der tynger jer. Så kig på jeres skal og undersøg dem, og nogle gange, hvis der er noget, der skal til, så få gang i det, og på den måde gør det sjovt. Så jeg synes godt, I kan tænke over det her med, hvor savner jeg egentlig motivationen, og hvorfor? Så prøv at kigge i de der områder i jeres liv, hvor I sådan, I skal lige op jer lidt, og I skal mande jer op, og I skal sådan tage lidt sammen. Hvorfor er det egentlig? Det synes jeg lige skal snakke om lige et par minutter. Så er det noget, der skal stryges, fordi det er på en liste over ting, I ikke gider alligevel, og det har I mærket? Eller er det egentlig, fordi I skal til at tage jer sammen og starte det og færdiggøre det og få det ud af jeres to-do-liste, så der bliver space til noget nyt? Så hvor savner jeg motivation, og hvorfor? Vi er nået til den sidste blanding. Og jeg skal virkelig vende mig til, der er nu med band. Nej, det er den der. Er det den nu? Ja, det er dig nu. Okay, nu kan vi... Ja. Fedt. Nu er jeg helt ude af... Nu kan jeg ikke mærke noget som helst. Tag lidt pis. Pis, det er en af mine yndlings. Den er så lækker. Det er sådan en kung fu panda vibe. Den giver virkelig indre ro. Og hvis der er noget, vi har brug for, så er det indre ro. Altså, har I set Kung Fu Panda? Nej. Ja, nogen af jer har. Den er god. Den er rigtig god. Det er en kæmpe mangelvare i vores dage, det her med at have ro. Alle savner det. Alle er sure over, at de ikke har det. Alle er kede af det over, at de ikke har det. De fleste af os er så fyldte, at vi simpelthen ikke kan tage mere ind. Mange lever i permanent stress med pres dagligt, indefra og udefra. Så hvis der er noget, vi har brug for at køre ud over Rådhuspladsen og Fanø-færgen, og hvad ved jeg, så er det virkelig peace. Og her snakker jeg også world peace. Jeg kan jo godt lide at gøre tingene store. Det starter jo altså med os hver især, og det lyder også lidt selvudviklingsagtigt, men det er jo sandheden. Altså, så på med noget peace, og så ingen nyheder. Det er det bedste, I kan gøre for planeten, at I sidder i denne her ro, og er i vatter, og så lægge mærke til, hvad der begynder at ske omkring jer. Vi trives kun helt, når vi bevarer en dyb kontakt opad til og en dyb kontakt nedad til. Og det er det, peace går ind virkelig og hjælper os med at aligne til. Rigtig mange, og mig selv inklusiv, har forsøgt igennem årene at kontrollere sig til ro. Er I nogle af de typer, der har sådan prøvet at rydde lidt op eller dæmpe dem, der er omkring jer, eller den der vibe? Det skaber altid mere ballade. Har I set folk med en baby? Og man er sådan, du stresser, lille whatever. Så vi kan ikke kontrollere os til ro i håbet om at skabe orden eller tryghed. Det hjælper peace os også til at forstå, så vi bliver rolige, og så kan folk omkring os begynde at slappe fuldstændig af. Så det giver mere støj og stress at begynde på folk. I kan mærke, at I bliver allerede helt sådan, hvad siger de, og vi bliver lidt stresset. Gør jeg noget forkert, eller hvad sker der? Peace inspirerer os også til at slippe. Så når vi er i støj, så er det faktisk, fordi vi holder fast i alt muligt, der ikke er godt for os. Så tag ansvar og træk os fra alle de invitationer, vi dagligt har, for støj og kamp og drama og ende fuldstændig i tillid og ro. Jeg kommer rigtig tit peace i diffuseren, tænder for den lige ved mit nattebord, og det er der, jeg også arbejder. Jeg laver alt mit arbejde fra sengen, fra min computer. Peace og peace under fødderne, og så er jeg sådan fuldstændig skriver fra sådan et sted af, at nu kommer der en nyhedsbrev fra Kung Fu Panda, og det kan folk godt lide. De siger tit, at du er så rolig, Christine, og det er virkelig noget, jeg har øvet mig mange år på at lande i. Så slippe forsering, det kan jeg godt have en tendens til, fordi jeg er perfektionist og ambitiøs. Jeg vil gerne vinde, og jeg vil også gerne tit være den første. Ikke i sådan noget sport, det går jeg slet ikke op i, men sådan, hvis der er en rank her i doTERRA eller noget, så er jeg sådan typen, der godt ved det hele. Og hvis man kan få guld, så er det da det, man går efter næste gang. Og der skal jeg lære ikke at forsere og hvile i, at tingene sker, når de lander.
stilhed og tomhed er det, man lander i med peace, og den er sådan fuldstændig fabel. Jeg elsker duften af den, det ved jeg ikke, hvordan I har det, men jeg synes, den er sådan helt rolig. Så man kan også lave en lille, man kan lave en lille spray, og så hælde lidt dråber i af peace, og så noget, hvad hedder det, vand, der er, ja, destilleret vand. Sådan så kan man lave sin egen rumspray. Og sidde og spraye sig selv i hovedet, hver gang man kører op over et eller andet. Altså, ja. Forstøver og etærisk olie. Ja, og I kan alle også fortsætte, hvordan I begynder at spraye hinanden. Og helst spraye jer selv i virkeligheden. Så noget I kan summe på, nu laver vi ikke flere øvelser i dag, men det er, hvordan kan jeg få større ro i min hverdag? Det er virkelig et meget højintelligent spørgsmål, fordi hold da op, hvor vi larmer. Jeg er helt overrasket over, at folk ikke kan tage imod sådan helt almindelige beskeder. Men jeg har lært nu, at jeg skal sige tingene helt roligt, kigge dem i øjnene og sådan være opmærksom på, om de har forstået det. For ellers så sker der noget helt andet, og det er ikke sådan noget, jeg synes er specielt spændende. Så det var egentlig følelseskittet. Bella har sit eget kit, et børnekit, som jeg lige vil dele med jer. Hun er meget øm over for det, så jeg viser jer det bare lige her. Det er helt fantastisk, kommer i en lille æske, eller en lille taske, og der er en lille bog med, hvor man sådan kan læse om hver enkelt olie. Og hver enkelt olie har en farve, og det er sådan noget, børn ret hurtigt associerer med, når det er den røde, så ved de lige præcis, hvad de skal gøre med den. Der er også små karabiner til, så man faktisk kan have dem hængende på skoletasken, og det er det sødeste sæt nogensinde. Hvis I er særlig sensitive, er der nogen af jer, der er i den kategori? Det er jo sådan 20% af jer. Betyder det ja, at det er i alle? Eller ja. Særlig sensitive er faktisk ofte på det hold, hvor vi har ikke brug for lige så meget, så mindre at gøre det. Og der er børnekittet ideelt. Så mange sensitive bruger faktisk børnekittet til sig selv. Så jeg bestilte det her, og Bella var med til at åbne, og så sagde hun sådan, skulle du ikke også have et kit? Og så var jeg sådan, jamen jeg tænkte, vi kunne dele, så var sådan helt færdig. Jeg grinede og gik ind i stuen med kittet, som hun er helt væk hende der. Så jeg har sådan fået lov til at låne det i aften, og nu skal jeg lige have bestilt det til mor også, fordi det er ikke en deler åbenbart. Men Rescuer hører til børnekittet. Helt fantastisk til vokseværk. Jeg ved ikke, om I kan huske som barn, det gjorde faktisk rigtig ondt, når vi voksede. Til blå mærker og til skrammer og alt, hvad der ligesom gør ondt og værker. Der er Rescuer sådan fuldstændig perfekt på det sted, der gør ondt. Så hvis det er knæene, så er det knæet. Hvis det er benene, så er det benene, man ruller på. Og det kan børnene selv lære. Der er sådan en lille mand her, jeg ved ikke, om I kan se det, men det betyder krop. Så det ved børnene, at når det er den der til kroppen, som handler om vokseværk og redder mig, når jeg har ondt. Så er der Steady. En af mine absolut yndlings, den handler om grounding. Meget, meget hurtig virkning. Der er et hjerte på, fordi den taler til hjertet og sørger for, at vi fuldstændig grounder og falder til ro. Den er fuldstændig fantastisk. Så er der Brave. Der er også et hjerte på. På fransk hedder mod jo courage. Brave er rigtig god til, faktisk hvis man er bange for sin lærer. Bella har nogle lærer, der er helt vildt skrappe og kan finde på at grine foran børnene i klassen, og det har vi snakket meget om hjemme hos os, at det er ikke så fedt, at en hel klasse griner af en. Så kan man sidde lige og køre lidt Brave under bordet, fordi så kan man ligesom få lidt en ro på, og det er ikke mig, der er dum. Det er egentlig upassende, at de griner, og at læreren også gør det, men hun gør det bedste, hun kan. Så det er sådan nogle snakke, jeg har med mine børn. Når det bliver for meget, så tropper mor op på kontoret, som Bella siger, og så brøler jeg lidt som en løve. Og siger, nu er det nok. Nu skal vi lige have salontonen her i anden ende. Og så siger de, det har du ret i. Vi prøver lige at tage et møde om det der med at råbe og grine andre. Og det er nok ikke helt smart, når vi lige har haft den der mobbeuge. Så du ved, altså det er sådan noget, vi snakker om. Men jeg synes, det er hyggeligt, at Bella ved, hvad hun skal gøre og kan smøre sig lidt. Og så ser vi, hvad sker der med læreren og klassen og hvad ved jeg. Også gå i skolegården, hvis ham der fra 5. kommer. Og man ved, han er sådan lidt en vild type, og man har brug for lidt mod. Har I set Modig? Alle Disney-klassikerne, dem synes jeg, I ser, fordi der er gode budskaber i dem alle sammen. Så er der Stronger. Den er rigtig god, hvis man bliver lidt forkølet eller optaget til influenza. Op langs rygsøjlen under fødderne, så kan man med held vågne op næste dag og være videre, også til voksne. Vi voksne, vi vil bruge On Guard.
den der krasse julemix, men til børnene hedder den Stronger. Alle de her er blandet i kokosolie, så man kan ikke overdosere det, man kan ikke gøre noget forkert, og børnene må selv, og det, kan de, det synes de er fedt. De synes, de har fået det fede kit, og de voksne de har sådan nogle nederen dufte, men børnekittet det er sådan det seje. Lidt a la MGP. Bella hun spurgte mig engang, hvad med det Grand Prix? Og så var jeg sådan, jamen, det er jo sådan en sangkonkurrent. Nå, MGP for voksne. Så de får sådan nogle følelser af, at de er først med det hele, og det er det seje, og det synes jeg bare, vi skal lade dem hvile i. Thinker, også en af mine yndlings, fordi jeg er meget mental og skadet som akademiker. Til os, der tænker for meget og kører i loop med tankerne. Det der med, at man ikke kan slippe noget, kender I det? På med den. Den er også god til nationaltest for børnene. Den er god til, når de skal lave lektier. Og det er deres sådan måde at blive motiveret på og få lært de der ting, der er sådan lidt halvirriterende, men som man jo skal igennem, når man går i anden og tredje og hvad det er. Og så den sidste, den er lilla. Der er også en hjerne på. Den hedder Karma. Så den handler om lavendel og handler om at sove godt hele natten. Det virker virkelig, virkelig, virkelig. Vi voksne har en blanding, der hedder Serenity, som også bare er sådan en ulukkeøje. Jeg har nogle gange prøvet at køre den, når jeg skulle sådan falde ned. Den er virkelig sådan, så sover man hele eftermiddagen, så det kan jeg ikke anbefale, hvis det ikke er på agendaen. Det er sådan en aftenting. Serenity er fuldstændig magisk og kan fås også i kapsler, og den virker langt bedre end melatonin. Derfor er den også god til jetlag. Så når man ankommer og er lidt sådan søvnforstyrret, så kører man den på, når det er nat, det sted, man er endt i. 20% af alle voksne og børn, de begynder at snakke, når de får lavendel. Mine børn gør ikke, og jeg gør heller ikke selv, men min nevø, vores lille fætter Storm, han begynder virkelig at snakke. Så min søster lavede helt begejstret sådan lavendel. Nu er det aften, klokken er 7, og Storm skal sove, og de læste Storm skal sove og alt det her. Og han var bare helt speedet og begyndte sådan, Storm ikke sove, Storm lege, og Storm... Så nogle af jer vil reagere snakkende på lavendel, og så skal I finde, så er der mange andre ting, man kan bruge til at falde ned på, men det skal man sådan lige lære at kende om sig selv. Giver det mening? Jeg synes, vi skal lave en lille pevmenteoplevelse, fordi den er altid sjov. Bella, deler du rundt? Jeg kan lige vise jer, hvordan I skal gøre. Ja, du deler rundt, jeg viser dig bare lige. Så vi sender den her rundt, så kommer I en dråbe i hånden. Hvis I kommer to dråber i, så har I ikke dumpet. Så får I bare dobbelt op på pebermynte. Så gør I det, du må gerne dele rundt. Så tager I tommelfingeren ned i pebermynten her, og så op i ganen. Bruger I resten i hænderne, og så op i nakken. Ikke ved øjnene, fordi den er virkelig tyggegummi gange 48.000. Op i ganen. Ja, det taler jeg om. Det så ja, fordi flasken var våd. Ja. Jeg tør det jo af. Ja. Pevmynte er en af mine yndlings, især her om sommeren, hvor det hele er sådan lidt varmt. Og også nu er det faktisk en oplagt ting, fordi vi sveder lidt, og der er pølser nede på gaden, og vi skal nå færgen, og der er alle mulige ting, vi kan begynde at blusse op omkring. Ja. Det er en lille opkvikker, ikke? Kan I mærke, det er sådan... Ja, det, fik du det i øjnene nu? Nej, godt. Det går bare i. Det går fuldstændig. Det er sådan en opkvikkende ting. Jeg giver jer den kun nu på nuværende tidspunkt, fordi I skal jo alligevel hjem og rejse og dit og dat. Og nogle af jer skal måske bare lige... Ja. Så den er, det er sådan en god eftermiddagsting, der hvor I normalt vil køre en kaffe, eller jeg ved ikke, en Snickersbar, eller hvad I kan finde på. Der er denne her fuldstændig fabelagtig. Alle hjerneceller, de bliver vækket. Nu kan de slet ikke tisse det. Jeg skal lige lade dem lande. Vi skal jeg fortælle jer om pebermynte? Ja. Nu er det der, hvor man er begyndt at dele is ud, og nu er der ingen, der lytter. En dråbe pebermynteolie. Hvor meget tror I, det svarer til i pebermynte-te? Sådan en frisk bud. En dråbe pebermynteolie. Hvor mange kopper te? Susanne Kallesen, kom så. 82. Det er et hæftigt bud, vil jeg sige. 28 kopper te svarer en...
Hvor står der 82 hen? Jeg vil sige 28, men jeg er åben for 82. Det har jeg læst et sted. Nå, okay. Det er 82. Ja. Vi må se, hvem er det, der er, der bytter rundt på tallene. Hvad siger du? Det kommer vel også til på, hvor stærk man er. For eksempel, jeg står der til. Ja, så kan du gange det med 28 eller 82. I den her flaskværk, ja. Der ja. Er sådan en cirka 2 liters kande derhjemme i vand. Ja, jamen det er rigtigt. Og det er hele kanden. Ja. Men lad os sige, fra 28 til 82 kopper pebermindre til. og hvad hedder det? Det er meget. Og det er derfor, den er så vanvittigt opkvikkende. Har I ikke også lagt mærke til, når I børster tænder om aftenen, så kan I faktisk blive lidt opkvikket. Nogle gange lader jeg være med at børste tænder, for jeg gider ikke at blive opkvikket. Så, præcis, så falder man lidt ned. Ja, ja. Ja, virkelig, ja. Pebermynte er vanvittigt god til hovedpine. Så hvis I har lidt hovedpine... Ej, spiller har Bella fået det i øjnene? Du begynder at prøve lige at tage noget ud på toilettet lidt med noget toiletbeskyttelse. Vi skal lige have en hjælper her. Så bliver det værre. Okay, så en hjælper til Bella. Det kan være, at Madsen skal på banen. Den er god til hovedpine, nedsætter spændinger. Jeg bruger den her i siden. I kan godt høre, det er jo mindre. Pebermynte går ind og taler til hjertet, så man bliver boblende, og der er sådan lidt gået helt ged i den, som man siger. Ikke? Det er den stemning, at nu er det blevet klar til fredagsbar. Alvorligt talt, så nedsætter den også feber. Så til ungerne er den vanvittigt god til, når de får feber under fødderne eller i nakken, så begynder de sådan at virkelig feberen, den sænker sig. I stedet for en panodil op i enden, og hvad vi ellers har lært. Den er også god til hedeture, til de af jer, der er i overgangsalderen, eller har været det, eller kommer det, så er den god til sådan at slappe af. Jeg kan godt sådan køre lidt op jævnligt, enten fordi jeg bliver begejstret, eller hissig, eller et eller andet, så tager jeg lidt pebermynte. Jeg har den altid i min taske, fordi jeg bliver køresyg, når vi kører. Jeg bliver også søsyg, jeg er sådan en type, den der OKD der hele tiden skal nu skal vi lige slappe af. Så lidt pebermynte under næsen, inden en biltur, det er fuldstændig fabelagtigt. Da jeg var gravid, kastede jeg op i 9 måneder hver eneste gang, og der brugte jeg allerede dengang japansk pebermynteolie under næsen, og det hjalp mig så uendelig meget. Virker den så også, når man tegler? Jeg har ikke prøvet det endnu, fordi Fanny-fam synes jeg ikke gyndede nok, og jeg nåede det ikke. men jeg vil helt klart afprøve det næste gang, jeg er på søen, og det er faktisk tit, Mads har en båd og elsker at hive mig med. Det skal ikke være til en, jeg blev søsyn. Præcis, jeg har det på samme måde. Ja. Jeg tog sådan en vat rundt den, og så puttede jeg på mynte på og satte ind i bilen. Nå, i, smart. I ja, luft, ja. God idé. Det var lækkert. Ja, den er virkelig opkvikket. Og så bliver den ikke sunt. Nej, nej, nej. Så den vækker sanserne og er opkvikkende, og så er det sådan en pick-me-up i stedet for kaffe. Det kunne I virkelig mærke, kan man sige. Ikke? Har I spørgsmål? Så, den er rigtig god til fordøjelsen, altså virkelig. Og jeg har jo ikke engang nået, vi har talt om 6-7 olier i aften, 8 tror jeg. Og der er jo simpelthen så mange. Og det, der er sjovt, det er, at man får sådan en helt anden måde at gå til livet på. For eksempel Manuka. Det er sådan en, jeg fik i Düsseldorf. Så det kender I dengang, der var... Eller Barbie, og det ved jeg ikke, om det er et godt eksempel. Der var sådan en Malibu Barbie, som var speciel. Så hvis man havde den, så var man sådan virkelig en af de seje. Inden for doTERRA, der er det her den der specielle VIP, som kan være svær at få fat i. Manuka fra New Zealand. Jeg smører den på min hals, når jeg har snakket for meget, og det er stort set dagligt. Men i går efter Viborg, der havde jeg virkelig snakket for meget. I dag har jeg lavet øvelser, så der har det været lidt bedre. Jeg glemte den også i går. Og det er typisk, når man er lidt presset og lidt ved siden af sig selv, og alt er nyt, så glemmer man det, der egentlig er godt for sig. Men da jeg sad og skrev om følelser og peace og dit og dat, så tænkte jeg, gud, jeg har Manuka uden på halsen. Det virker fuldstændig ligesom at drikke te med honning i, så hjernen skal lige forstå, at vi behøver egentlig ikke at indtage det. Vi kan også smøre det på det område, og så går det ind og smør og lindrer. Og sådan er der eksempel efter eksempel. Altså, I kan nævne hvad som helst, så vil jeg sige, det er der en dråbe for, eller det er der en olie for. Og det er sådan, man bliver sådan lidt oliebeskadiget, eller hvad vi skal sige, inspireret, og løser alt med en olie, fordi det kan man virkelig.
Så spørgsmål, tanker, et eller andet? Ja? Nu er der rigtig meget sådan, du ved, der giver mundhulkræft, tarmkræft og sådan nogle ting. Har man nogen undersøgelser inden for sådan noget? Altså, jeg vil jo aldrig du løbe ud og plukke en lavendelblomst og putte i munden. Jeg tror ikke, det er sundt. Men har man nogen undersøgelser der omkring? Altså, det er en... Altså, det ved jeg ikke, om der findes undersøgelser på det. Det eneste, jeg vil sige, det er, at der, jeg tror ikke, der er et eneste eksempel på, at olierne har skabt cancer. De i Utah sammen, altså de forsker med alle mulige læger. Og jeg er ikke sådan en, der går op i detaljer. Jeg kører bare mit eget show. Men der er tandlæger, der ligesom har ordineret deres On Guard tandpasta. Og væk er huller og paradentose og dit og dat, selvom der ikke er fluer i. Og der er cancer research og nye bygninger nu, der bliver lavet med det her. Der er mange af blandingerne, der faktisk går ind og fjerner cancer. Det må man ikke sige i Danmark. Men der er en DDR Prime, som får cellerne til at forsvinde og får de nye til at regenerere sig selv. Og hvorvidt der er lavet forskning, og hvorvidt det er godkendt. Jeg tror faktisk kun, vi kan få godkendt ting fra læger, kan vi ikke det? Ja, altså, jeg tror ikke... Den der video, vi delte den anden dag med de der to læger, som skider hul i hjemme. Ja, præcis. Prøv at kigge på dem. Ja, ja, ja. Jeg har hørt om flere, der på grund af cancer, medicin, har fået permanent sådan svamp i munden, eller tørhed, eller fået ødelagt slimhinderne, og de har fået det vendt med Doterras olier. Jeg har aldrig nogensinde hørt nogen, der har fået cancer af at bruge noget. Jeg vil aldrig være bange for at tage noget, der er rent og som sådan naturen. Jeg vil være rigtig loren ved at køre kemi ind. Men det er igen sådan, I skal gøre det i jeres eget tempo, og hvis der er noget, der føles skræmmende eller for vildt, så synes jeg ikke, man skal kaste sig over det. Så starter man med lidt wild orange og siger, hvad har jeg lyst til næste gang? Så jeg er sådan meget, vi kaster os ud over klippen, og så ser vi, om vi skal gøre det igen-agtig type. Og andre, de er mere sådan stille og rolige med det, ikke? Men der kommer bare flere og flere eksempler på folk, der også i stage 4 får styr på cancer. Jeg tror, på sigt begynder vi at lytte til, hvad har de egentlig gjort og forændret. Det er en af de sygdomme, vi ikke helt har styr på endnu. Mm-hmm. Så. Er der placeboundersøgelser med sådan noget ude her? Det ved jeg heller ikke, faktisk. Der er en side, der hedder Doterra Science. Hvor det virkelig er science-nørder, og den findes også til børn, hvor de har hvide kitler på. Så det synes jeg, du skal google, hvis du gerne vil have sådan de der svar, man skal sådan læse sig til. Ja, du vil supplere. Jeg er urterapeut, ja? Og grund til, at der ikke er forsket eller hvad skal man sige, i ret mange forskellige ting, andet end helt tilbage til Hildegard, det er, at man ikke kan tage patent. Ja, det er rigtigt. Og derfor får du ikke nogen læger til at bruge tid. Nej. På det, fordi de kan ikke tjene. Der er ikke penge i det, det er virkelig rigtigt. Ja, og det er jo det, vi har løst med Doterra nu. Man kan tjene penge. Altså de kvinder, der er over mig, i min upline kalder man det, de tjener mange millioner om året. Nu er vi ved at få styr på det også. Altså de er os, der gerne vil tjene penge på sundheden. Men medicinalindustrien, det er rigtigt. Patenter er alt. Og de slås om dem, og når de får dem, så bliver de virkelig, virkelig velhavende. Og så er der rygdækning fra hele staten i, at så skal alle pigerne vaccineres med det, og alle skal have det, og kunne vi også tilbyde det til drengene, så tjener vi dobbelt og alt det her, ikke? Så, ja. Ja. Andre spørgsmål? Tak, ja. Jamen, det må jeg skal ikke undskylde, det er dejligt. Jeg har det lidt svært med kosttilskuddene og sådan noget som shampoo og sådan noget, altså... Jeg tænker, der må, altså, på et eller andet sted må der være et eller andet slags kemi, eller hvad er det, de får ud af? Altså, hvordan er det, de får lavet shampoo til, at den skal være så ren som... Du er sådan en, der stiller alle de spørgsmål, jeg ikke kan svare på. Ja, okay. Det, jeg har hørt, det er, at shampooen er helt vildt ren. Og min søster er frisør. Der er mange, der siger, at de må være gode til olierne, og så er de ikke gode til hårprodukterne. Min egen datter, Alvia, hun sagde forleden dag, at jeg spurgte hende sådan, er du begyndt at bruge Doterra shampoo eller hvad? Fordi hun var sådan, jeg vil hellere have det der med shine, den er for urtet. Og så sagde hun, jamen mine krøller bliver meget federe af det, så jeg besluttede mig for at slippe med modstand. Så håret bliver bare, altså alt hvad Doterra laver, det virker, og det taler til krop, sind og ånd. Alt begynder sådan at strutte, om vi vil. Kosttilskuddene, der er mange ernæringstyper inden for Doterra, som de ved, hvad de skal have, og de kan ordinere selv. Og de har fra starten sagt, at vi gider ikke kosttilskuddene.
efter et års tid, eller to, eller tre, så har de alle sammen tænkt, nu prøver jeg det lige. Og efter en måned, så er de sådan fuldstændig, okay, glem hvad jeg sagde. Altså. Så der er et eller andet magi over firmaet. Ham, der har stået for kosttilskuddene, han var 20 år om at lave dem, inden han kom i Doterra i 2008. Og han sagde, hvis jeg skal med, så skal det ind som mit bidrag. Og det er deres mest sælgende produkt. Og der, I kan google det på nettet, folk sidder og græder. Alle dem, der har haft kroniske lidelser og gigt og smerte og dit og dat, meget af det er ændret ved bare at få det rette kosttilskud. Men er det også bare, altså det er rene urter, der er i også, det er ja. Der mad, der ja. Ja, og det er ikke kemisk fremstillet. Kan du kigge på labels og sådan noget, så kan du studere. Ja. Ja. Så der er vitaminer og mineraler, der er fiskeolier, de får sig også i vegansk form, og så er der sådan en alfa, som handler om alle urterne og alle olierne. Mm-hmm. Så det er en måde hver dag at få olier på, faktisk. Ja. Jeg tager fuld dosis, og nogle de nøjes med halv dosis, fordi de er så stærke. Jeg er bare typen, der brænder meget energi af, så jeg vil godt have alt, hvad den kan trække. Og jeg er en af dem, der kun bruger halv dosis. Ja. Jeg er lige gået op på 3, når jeg har taget min måned, og jeg må bare sige, at hvis jeg skulle have givet hovedet og hale i alt, hvad jeg lige har gang i, og min egen forretning nu, så er jeg bange for, at så havde jeg meldt lidt ud, men jeg kan så godt balancere på det. Ja. Jeg er bare nødt til at sige, at det kører rigtig godt. Ja. Jeg blev lidt hyper af dem efter en uges tid. Jeg kunne virkelig mærke, nu var det sådan som om, at jeg begyndte at tage coke, eller hvad. Det var lidt den følelse. Og det er, at jeg blev for speedet. Men nu har jeg, så holdt jeg lidt pause og tog halv dosis, og så kørte jeg op igen, og nu kan min krop finde ud af at have det så godt. Så vi skal faktisk lære at have det godt. Og vi er vant til, jeg var vant til at have sådan lidt permanent brain fog. Jeg var sådan, kender I det der med, har jeg taget mine vitaminer i dag? Sådan en type. Nu ved jeg, jeg er til stede, og jeg ved, hvad jeg har gjort og hvad jeg ikke har gjort. Jeg sover vildt godt om natten. Mit hår, hud og negler, alt det der begynder sådan at rette ind, så det er... Der er mange, der kun er i Doterra på grund af deres kosttilskud. Altså, det er jo fordi, det er så nemt, du ved, med vitaminer, der står jo A, B, C, D, E, F, G og hele vejen ned, så ved vi, at fiskolien, det er omega 369, så ved vi det. Ja. Det er jo, doserne er meget lave, hører jeg ernæringstyperne sige, og de er vant til at køre op i dosis. Det er det, fordi det er kemisk produceret. Så med det her, der kan man køre ret lave dosis. Og hvad hedder det, hvis I har lagt mærke til, når I får kemisk C-vitamin, så tisser I gult. Der er mange af os, der gør det. Gør man ikke på de der. Så der er mange ting, der vidner om, at kroppen ved, hvad den skal med det. Jeg tænker, vi tisser vel ikke ud mere, fordi vi skal jo drikke alt muligt mærkeligt forskelligt. Præcis. Så min distanale vid. Jeg prøver ja, det. Ja. Ja, du bliver hydreret ordentligt. Der var nogle fingre hernede. Ja. Yes. Jeg har et spørgsmål til, hvis vi går helt langt tilbage, hvor du sagde om det der med, at I indtager nogle af de der olier, som man egentlig ikke må indtage. Ja. Så sagde du wintergreen, så slår det lige op. Altså, jeg indtager ikke wintergreen. Okay. Den er krasbørstig. Hvad med den der, hvor den er blandet? Er den blandet op? Er det deep blue, måske, du taler om? Det står bare her. Wintergreen, Mads han er gammel hockeyspiller, og de tykkede snus i gamle dage. Der var wintergreen i, den er sindssyg. Og jeg har også en, hun skulle smøre sig ved halebenet med wintergreen, deep blue. Så kom det til at dryppe ned sådan i enden, og det svir helt vildt. Så det har jeg lært af hende, den kommer man ikke i munden og i enden og sådan nogle ting. Så den vil jeg ikke indtage. Svarer det på dit spørgsmål? Der var en anden, hvor den var i. Deep Blue har wintergreen i sig. Deep Blue, det er, den har jeg et sted i min taske. Du har den fedt. Der er sådan et låg på, sådan et børnesikret låg. Og den fås som creme. Fuldstændig fabelagtig muskelafspændende creme. Så hver eneste gang, jeg får lidt spændinger i nakken, så kører jeg den på, og så slapper jeg sådan fuldstændig af. Jeg havde en skade i mit håndled, fordi jeg købte et cover til min telefon med lys i, sådan selfie-lys. Det synes jeg var lidt smart, at man altid kunne være lækker, uanset hvordan vejret var. Men jeg fik simpelthen så ondt i mit håndled. Og jeg har gået til mange, både Bengt hos Body SDS og dit og datter, han kunne ikke sådan helt få bugt med det, men efter en uge med Deep Blue, nu er det væk. Og det er fordi, olien går ikke ind og dulmer, den lindrer smerten, og efter noget tid lærer den, og der er faktisk ingen grund til at lægge smerten i din arm, og du kan trykke, slippe og dit og dat, og så begynder det at forsvinde stille og roligt. Der er et men, fordi min mor brugte den, og selve Deep Blue, den er fin. Ja. Men i cremen, der skal man altså være lidt varsom, fordi
mor hun reagerede med en allergisk reaktion på det. Yeah. Så man skal virkelig ikke tænke mere bedre. Nej, altså det er nej. Virkelig lidt er yeah. bedre. Jeg bruger en ært størrelse, og det skal man virkelig vende sig til med doTERRA, fordi alt er så, altså det er jo essentielt, det er virkelig det er rent. Så vi skal lade være med sådan, når vi overdoserer, så er det også fordi tingene ikke virker. Altså, så når man bruger oregano i maden, hvis man gør det, så er det maks en dråbe, og man kan ødelægge en hel ret, inden der er gået 2 sekunder, fordi det er så vildt det hele. Så altid afprøve på mindre områder, hvordan reagerer jeg, så kan man begynde at... Jeg har købt fra USA 1,2 liter, tror jeg, der er i Deep Blue til badeværelser. Jeg kan jo større, jo bedre. Jeg elsker også alt amerikansk. Amerikanerne har også de store shampooer og balsamer, og i Europa der er alt sådan petit. Det kan jeg også godt lide, at det er småt, og de synes jo, vi er så skønne med vores små colaflasker i glas og sådan noget. Men de kører jo alle de store pumper og hvad ved jeg. Så det, ja. Hvad for noget? Ja, præcis. Ja. Der var en finger mere dernede. Er det en fortrydelsesfinger eller ej? Ja, nej. Spørgsmål? Tanker? Et eller andet? Nej. Ja. Der var en før, der spurgte om noget med fordøjelse. Det er rigtigt. Ja, og der er jo noget med sandgas. Ja, det er rigtigt. Hvis ikke du har den, så har jeg den i. Ja, den er her faktisk. Ja. Sandgas, det er i pakken med de top 10 mest anvendte olier. Den er fabelagtig. Den er til fordøjelsen, når man har ondt i maven. Fordi jeg er sart og sensitiv, hvis vi får sådan mad, hvor Mads han laver mad hjemme hos os, så er der hvidvin. Der er pasta, der er fløde i pastaen, der er rejer, og inden der har jeg lige spist lidt chips, og det der, så begynder min mave sådan at køre. Så kører jeg sendgæst, og så kan jeg igen, hvor før i tiden, der skulle jeg faktisk ind og ligge lige en halv time ned, fordi jeg havde ondt i maven. Sendgæst hjælper os også til at fordøje livet generelt, hvilket jeg kan have udfordringer med, fordi jeg er mega overstimuleret og tit overvældet. På med sendgæst, og så, er jeg sådan, så har jeg lagt det hele i de rigtige kasser, og så er jeg rolig, og så kan jeg sådan tage mere ind. Så den er sådan fuldstændig uundværlig at have i sin taske. Jeg vil aldrig spise på restaurant uden at have den med. Er det den, der også hedder noget andet? Den hedder Digest Send på amerikansk. Og når jeg en dag bliver PD, lige om et års tid eller noget, Presidential Diamond, det er mit mål, så kommer man på cruise med alle de der spidser, så vil jeg spørge dem, hvorfor de kalder tingene forskellige navne, fordi det er forvirrende. Så de skal have et navn, og det skal de rydde op i. Men det, nu skal jeg lige blive Diamond først, så får vi styr på det. Men hvis man søger på sendgæst, ja, så får man den rigtige produkt. Okay, ja. Så der er nogle af dem, der hedder, i Europa siger vi Air, og i USA siger de Breathe. Ja. Og det skal man lige lære at navigere i inden for doTERRA. Lemon er heldigvis lemon, men det er sådan lidt... Den kan også hedde citron. Kan den det? Ja, okay. Ja. Altså, ja. Jeg vil sige, jeg tager den der sandgas en dråbe om dagen i et glas vand. Ja, det er fantastisk. Og det virker meget. Ja, det gør det bare. Ja. En dråbe og en dart, så er jeg så er du kørende. Fedt. Ja. Hvad for en bruger man, hvis man har det? Hvad hedder det, slim? Jeg vil komme ære på lungerne, helt klart, og så se, slim er jo lungerne, og det er ofte sår, der ligger og støjer til. En dygtig homeopat også, vil jeg sige, at få renset lungerne, og så alt, hvad der hedder mælk og alt sådan noget, det vil jeg holde en pause med, så vil jeg se, hvor langt kan du komme. I det set skal vi tilbage og kunne tåle det hele, men det er ikke, nogle gange skal man lige have en pause fra det, ikke? Men alt, hvad der slimer til, der vil jeg sige ære og breathe og luftvejen. Bliver du drillet nu? Ja, fordi jeg ryger. Fordi du ryger? Ja, okay. Typen, der lige spørger om det. Ja. Ja, det. Når man har nogen med, man kender rigtig, når man har nogen med, man kender rigtig godt, så kan de finde på at sige sådan, og det er jo rigtigt. Der er også en årsag til, at du ryger. Det er jo lidt medicin. Det er en lille pille, du lige tager for ikke at mærke, eller nu bliver jeg sådan rigtig fræk ved dig. Men der er noget, vi dulmer, når vi tyrer til cigaretter, og lungerne snakker lidt og slimer lidt til. Så hvis du har lyst, kan du gå på opdagelse i alt det. Og altså, start med lidt air og lidt breathe, og gør det i dit eget tempo. Vi skal huske, at vi gør alt i vores eget tempo, når vi er klar. Ja, ja. Men cigaretter er ikke sådan lige på listen over ting, vi har det allerbedst med. Ja. Hvad for en vil du anbefale, jeg smurte med? Breathe eller Air? Ja. Air hedder den i Europa. Nå. Ja, helt klart. Men vi skal helst ikke have dig så godt kørende, at du tænker, nu kan vi virkelig ryge. Nej, jeg vil. Som
de så røde, der var stadig røde, og sådan de så røde på en hjem. Okay. Så, ja. Det er så. Ja. Så det er ikke det store. Nej. Men din lunge har lidt slim, og det er en historie om, at de godt vil have, at der bliver skruet lidt ned for et eller andet, ikke? Jo. Ja, ja. Så måske også console, altså som jo handlede om sorg, og åbne lidt op til, hvad kunne der sidde der i luftvejen, ikke? Det kunne også være fint at putte den i diffuseren, og så bare lade den køre helt anden. Ja, virkelig. Mm. Det er altså super. Mm. Ja. Der er så mange fif, som er sjove at kende, og jeg er blevet sådan en, jeg har lyst til bare at snakke om det her for evigt. Timian under store tåen stopper alt snorken. Er det ikke fantastisk? Timian under store tåen stopper alt snorken. Altså der i sig selv bliver man jo kunden hos dig. Ja. Nu det der følelseskridt. Ja. Sådan er det så bedst at bruge en af gangen, og så se hvad det gør. Du kan bare bruge alle sammen. Og så... Du kunne godt være typen, der blandede lidt, ikke? Ja. Så det vil jeg bare... Jeg har blandet indtil nu, og jeg har prøvet dem alle sammen mange gange. Ja, jeg vil bare stole på det. Den kloge vælger en, sagde Bak. Det er der også noget fint over. Fordi kunne man så altså vælge en uge så, eller 14 dage? Ja, og der er mange, de laver de der roller selv. Det her, det er en roller fra Amazon med kokosolie, og så dråber i. Genialt til små hvert indegaver. Sådan kan man lave med tema. Jeg har en hel bog over temaer, hvor jeg her, der hedder I Am Fabulous. Der er sådan alle mulige blends. En til momentum, en til say I'm beautiful, en til just say no, og dit og dat. Så der kan man simpelthen køre sådan en i 3 uger, og så arbejde sig igennem de der ting, og det virker virkelig. Altså, det er simpelthen sådan, så man ligesom videre. Mm. Ja. Spørgsmål? Fordi vi er ved at være der, hvor vi skal til at tænke på en færge. Det jeg vil sige til jer, jeg har ikke noget til salg i dag. Så Dotea fungerer på den måde, at I enten signer op som kunder, kalder man det, eller som byggere. Hvis I gerne bare vil købe, så bliver I kunder. Ofte starter man med et kit, og så kan man hver måned beslutte sig for, hvor meget man vil købe, eller hvor lidt man vil købe. Der er ikke noget købekrav, og der kommer ikke en pakke hver måned, man glemmer at afmelde og alt det her. Der er mulighed for at blive loyal kunde, og så får man yderligere 30%, så først 25 og så 30. I den pakke, der kommer der en pakke hver måned. Så der bygger delen. Den fungerer på den måde, at man også starter ud som kunde. Det koster det samme, men man signer op og siger, jeg vil faktisk gerne lave det her til en forretning. Enten fordi det passer ind som en del af det, jeg allerede laver. Så jeg masserer, jeg kan lige så godt massere med nogle af olierne, og så få det ind som en sideindkomst. Man kan også bare dele med sine venner og familie og signe dem op lige så stille, og så tjener man sådan til sine egne olier. Så kan man blive bygger, det er Dotea, og det er der også flere af jer, der er allerede. Og alle jer, der signer op, fordi Dotea er inviteret, I kommer også på mit team. Så jeg er på teamet, Dotea er på teamet, og alle kommer på samme team. Jeg har en Facebook-gruppe med undervisning, så jeg deler alt om business og vejen til sådan, den nemme vej til en glædesfyldt business, som for mange jo også handler om penge. Min ambition er at blive Presidential Diamond. Der sidder man med en indkomst på 300.000 til 600.000 om måneden. Det er meget amerikansk, og det er sådan med pumpe, og vi kan næsten ikke høre det. Men jeg har mødt flere af de kvinder, der tjener det allerede. Mange er okay med bare at tjene 14.000 om måneden, som sådan en lille sideindkomst, der dækker huslejen og bilen og lidt ekstra. Så man kan fuldstændig gøre det, som man vil. Og jeg hjælper jer dertil, hvor I gerne vil hjælpes til. Og så kan det godt være, at jeg giver jer nogle lektier og nogle ting, I skal handle på, og siger, at I skal lige stoppe med det der ikke var det, I godt kunne lide. Og ellers så er det sådan byggemøder, hvor vi mødes og snakker business og hjælper hinanden. De bliver også optaget og lagt ind i gruppen. Og hvad skal jeg ellers sige om det? Ikke rigtig andet, hva'? Kom igen i morgen. Ja, kom igen i morgen i Varde. I Varde, i morgen, der gennemgår jeg de 10 mest anvendte olier, så det er lidt en anden snak. Men pointen er den samme. Altså Bella sagde forleden dag, olie er godt, køb det. Og det er egentlig pointen. Så kontakt dig til jer, hvis I vil høre mere, og så tag snakken om, hvordan I kan købe, og hvordan I bliver signet op. Jeg plejer at slutte af med sådan en runde, hvor alle siger, hvordan har det været, hvad tager jeg med mig? Et ord. Tør I det her i Fane? Ja. Tør du at starte helt nede i hjørnet? Nej. Nej. Skal vi prøve det andet hjørne? Inspirerende. Inspirerende, dejligt, tak. Varmt. Varmt, dejligt. Ja. Nysgerrig. Nysgerrig, dejligt. Hvad siger du?
Nysgerrig, det må man gerne. Tør du nu, eller siger du? Varm og nysgerrig. Varm og nysgerrig. Ja. Inspirerende. Inspirerende, dejligt. Ja, motivation. Motivation, ja. Ja, motiverende. Motiverende. Tankevækkende. Tankevækkende, dejligt. Jeg skal også på den der med inspiration. Inspiration. Ja. Og jeg synes også, det er glæde. Dejligt, ja, dejligt. Og det er visionært. Visionært, tak, ja. Enestående, det kan vi lide. Ja. Muligheder. Muligheder, ja. Tankevækkende. Tankevækkende. Livsbekræftende. Livsbekræftende, dejligt. Passion. Passion. Passion, ja. Passion, ja. Motiverende. Motiverende. Spændende. Spændende. Ja, jeg er svært ved at sætte ord, men jeg synes, det er interessant. Interessant, dejligt. Hyggeligt. Hyggeligt, det kan vi lide i Danmark. Vil du sige et ord? Ja, vil du sige brændende. Brændende. Ja. Vil du sige et ord dertil? Gaver. Gaver, ja. Jeg er fyldt af taknemmelighed. Jeg synes, det har været så hyggeligt at være på Fane. Jeg går dagligt og tænker over, hvad fanden er der sket? Jeg aner det ikke rigtigt, og i morgen skal jeg til Varde. Der ved jeg heller ikke, hvad der skal ske. Jeg føler, at jeg havde brug for at træde lidt af scenen. Det hele var sådan Christina Ejlvi, og nu er det sådan olierne, der er kommet på min scene. Det synes jeg er fucking fedt. Og så har jeg tænkt mig at sidde over i hjørnet og sådan være den hemmelige millionær, der ryger lidt og drikker lidt. Ikke en rigtig cigaret, men virtuelt. Sådan leger lidt med den. Vi ryger ikke længere. Men læn mig lidt tilbage og lad livet arbejde lidt for mig. Og det er et meget, meget skønt sted at nå allerede som 43-årig. Så tak for det. Tusind tak, fordi I kom. Jeg vil sige til jer, hvis I er åbne for det, så kan Dorthea og alle olierne virkelig være den løftestang, I har bedt om. Så når I går hjem, så sum over, hvad er det, jeg har bedt om? Og hvordan kan alt det her være et svar på det? For det ved jeg, at det kan. Så hvis I ikke kan se det, så skriv til mig eller skriv til Dorthea, så vil jeg gerne fortælle jer, hvordan det kan være svaret på det, I har tumlet med i rigtig lang tid. Og det er jeg så skråsikker på, fordi jeg har set det igen og igen og igen. Så jeg hænger lidt ud, jeg tager en senere færge. Nogle af jer løber, og det har jeg respekt for, men tak for i aften. I har sikkert allerede hørt, at Christine er lidt til en kold drinks eller sådan et eller andet. Det er rigtigt. Så vi har jo heldigvis to vine her på Fanø, som støtter skovlejepladsen. Fedt. Så hvis du drikker lidt af den, så støtter du skovlejepladsen. Fedt. Tak. Tak.